og dødsregalierne. Første kapitel. Mørkets herre rejser sig. De to mænd dukkede frem af den tomme luft et lille stykke fra hinanden på den smalle månebelyste vej. I nogle sekunder stod de ubevægelige, hver med sin tryllestav rettet mod den andens bryst. Så genkendte de hinanden og gemte deres tryllestave væk under kapperne, før de med raske skridt fulgtes i samme retning. Hvad nyt? Spurgte den højeste af dem. Det bedste tænkelige, svarede Severus Snape. Vejen var på venstre hånd flankeret af vildt voksende buskads, mens der på højre side stod en høj, velplejet hæk. Mændenes lange kapper flaprede om deres ankler, i det de marcherede afsted. Jeg regnede med, at jeg måske ville komme for sent, sagde Yaxley, hvis grove ansigt skiftevis blev sløret af skygge og oplyst af månen, i takt med at han bevægede sig frem under træernes overhængende grene. Det viste sig at være en smule mere vanskeligt, end jeg forventede, men jeg håber, han vil være tilfreds. Du lader til at være sikker på at blive vel modtaget. Snape nikkede, men uddybede ikke. De drejede til højre, væk fra den smalle vej og ind ad en bred indkørsel. Den høje hæk slog også et sving på dette sted og fortsatte langt videre på den anden side af en imponerende smedejernslåge, der blokerede vejen for de to mænd. De lod sig imidlertid ikke standse. Begge hævede i tavshed deres venstre arm i en slags hilsen og passerede direkte igennem det mørke metal, som var det røg. Lyden af mændenes skridt blev dæmpet af takshækken. Der var en puslende lyd et sted til højre for dem. Yaxley trak igen sin tryllestav og pegede hen over hovedet på sin følgesvend, men lyden viste sig blot at stamme fra en snehvid påfugl, der sad majestætisk og hvilede på toppen af hækken. Han forstår virkelig at indrette sig, den gode Lucius. Påfugle. Yaxley stak sin tryllestav af vejen under sin kappe med et fnys. En smuk herregård kom til syne i mørket for enden af den lange, lige indkørsel. Lys glimtede i hovedbygningens småsprossede ruder. Et sted i den mørke have, på den anden side af hækken, hørtes et springvands sprøde plasken. Gruset knasede under deres fødder, da Snape og Yaxley hastede mod hoveddøren, der svingede op i det de nærmede sig, selvom ingen synlig hånd havde åbnet den. Den store hall var kun svagt oplyst. Et overdådigt, kostbart tæppe dækkede det meste af stengulvet. Fra væggene fulgte øjnene i portrætternes blege ansigter Snape og Yaxley, da de skridtede forbi. De to mænd standsede foran en svær trædør, der ledte ind til det næste rum. De tøvede i brøkdelen af et sekund, og så tog Snape fat om bronzedørgrebet. Dagligstuen var fuld af tavse folk, der sad omkring et langt ornamenteret bord. Rummets øvrige møblement var skødesløst blevet skubbet helt ind til væggene. Belysningen herinde kom kun fra den buldrende ild i kaminen. Over den var der en smuk marmorkaminhylde med et spejl i gylden ramme. Snape og Yaxley tøvede et øjeblik på dørtærsklen. Da deres øjne vendede sig til dunkelheden, blev deres blikke fanget af et sælsomt skue i forsamlingens midte. En tilsyneladende bevidstløs menneskeskikkelse hang over bordet med hovedet nedad, langsomt drejende som ophængt i et usynligt reb, reflekteret i spejlet og nede i bordets blankpolerede overflade. Ingen af personerne, der sad omkring bordet under dette usædvanlige tableau, så op på det, bortset fra en bleg ung mand, hvis plads var næsten direkte under den livløse skikkelse. Han kunne ikke lade være med at kigge op nu og da. Yaxley, Snape, sagde en høj, klar stemme fra bordenden. I var nær kommet for sent. Den talende sad direkte foran kaminen, og derfor havde de nyankomne til at begynde med svært ved at skelne andet end hans silhuet. Men da de trådte nærmere, skinnede hans ansigt gennem dunkelheden, hårløst og slangeagtigt, med sprækker i stedet for næsebor
og lysende røde øjne med aflange, smalle pupiller. Han var så bleg, at det så ud som om der udgik et perlehvidt skær fra ham. Severus her, sagde Voldemort og gjorde en gestus mod stolen på sin højre side. Yaxley ved siden af Dolohov. De to mænd tog deres anviste pladser. De fleste blikke omkring bordet fulgte Snape, og det var ham, Voldemort først talte til. Nå? Herre, Fønixordenen planlægger at flytte Harry Potter fra hans nuværende sikre opholdssted. Det sker næste lørdag ved mørkets frembrud. Interessen omkring bordet blev mærkbart skærpet. Nogle stivnede, andre rumsterede, og alle stirrede på Snape og Voldemort. Lørdag ved mørkets frembrud, gentog Voldemort. Hans røde øjne stirrede ind i Snapes sorte med en glød så stærk, at nogle af de omkringsiddende måtte se bort, tilsyneladende angste for, at de selv risikerede at blive brændt af blikkets flammende raseri. Men Snape gengældte roligt Voldemorts blik, og efter et øjeblik krusede Voldemorts læbeløse mund sig i noget, der kunne ligne et smil. Godt. Udmærket. Og denne information kommer fra? Fra den kilde, vi har talt om, sagde Snape. Herre! Yaxley lænede sig frem for at se ned over det lange bord mod Voldemort og Snape. Alle ansigter drejede sig mod ham. Herre, jeg har hørt noget andet. Yaxley ventede, men da Voldemort intet sagde, fortsatte han. Auron Dawlish har ladet det sige, at Potter ikke vil blive flyttet før den 30. natten før drengen bliver 17. Snape smilede. Min kilde fortæller mig, at der er planer om at lægge falske spor ud. Det må være dette. Der er uden tvivl blevet lagt en confundus-besværgelse på Dawlish, og det vil ikke være første gang. Han er kendt for at være modtagelig. Jeg forsikrer dig, herre. Dawlish virkede ganske sikker, sagde Yaxley. Naturligvis virkede han sikker, hvis hans erindringer underlagt en confundus, sagde Snape. Jeg forsikrer dig, Yaxley, at Auror-kontoret ikke længere vil spille nogen rolle i beskyttelsen af Harry Potter. Ordenen mener, at vi har infiltreret ministeriet. Så har ordenen da endelig fået fat i noget rigtigt, var, bemærkede en lavstammet mand, der sad et par pladser fra Yaxley. Han udstødte en hæs klukken, der bredte sig blandt de andre omkring bordet. Voldemort lå ikke. Hans blik vandrede opad mod skikkelsen, der langsomt drejede sig deroppe, og han lod til at fortabe sig i sine egne tanker. Herre, fortsatte Yaxley, Dawlish mener, at et helt hold af Aurorer vil blive sendt ud for at overflytte drengen. Voldemort hævede en stor hvid hånd, og Yaxley holdt omgående inde og måtte bittert se til, da Voldemort igen vendte sig mod Snape. Hvor vil de så skjule drengen hen? I et af ordensmedlemmernes hjem, sagde Snape. Ifølge min kilde er stedet blevet omsluttet af enhver tænkelig beskyttelse, som ordenen og ministeriet har været i stand til at frembringe. Chancen for at få fat i ham, når han først er fremme, vil efter min mening være minimal, herre. Med mindre naturligvis, at ministeriet er faldet før næste lørdag, hvilket kan give os mulighed for at opdage og ophæve tilstrækkeligt mange besværgelser til, at vi kan bryde igennem resten. Nå, Yaxley, råbte Voldemort ned langs bordet. Ilden skinnede underligt i hans røde øjne. Vil ministeriet være faldet inden næste lørdag? Endnu en gang drejede alle hoveder. Yaxley rettede sine skuldre. Herre, jeg har gode nyheder, hvad det angår. Det lykkedes mig under svære vanskeligheder og store anstrengelser at lægge en imperiusforbandelse over Pius Thickness. Mange af de omkringsiddende så imponerede ud. Yaxleys sidemand, Dolohov med det lange, forvredne ansigt, klappede ham på skulderen. Det er da en start, sagde Voldemort. Men Thickness er kun en enkelt mand. Jeg vil have Scrimgeour omringet af vores folk, før jeg skrider til handling. Et forfejlet anslag mod ministerens liv vil sætte mine planer langt tilbage. Ja, det er sandt. Men som chef for afdelingen for magiske efterretninger har Thickness regelmæssig kontakt med ikke blot ministeren selv, men også med cheferne for de andre ministerielle afdelinger. Jeg vil mene, at vi med kontrollen over en så højt rangerende embedsmand lettere kan underlægge os de andre, så de alle kan samarbejde om at sætte Scrimgeour ud af spillet.
Når bare ikke vores ven Thickness bliver opdaget, før han har omvendt resten, sagde Voldemort. Under alle omstændigheder er det højst usandsynligt, at ministeriet er mit før næste lørdag. Hvis vi ikke har mulighed for at røre drengen, når først han har nået sit bestemmelsessted, må vi slå til, mens han er undervejs. Der har vi også en fordel, herre, sagde Yaxley, der virkede opsat på at modtage en smule anerkendelse. Vi har nu adskillige folk plantet i afdelingen for magisk transport. Hvis Potter spektraltransfererer eller bruger susenetværket, vil vi omgående vide det. Han kommer ikke til at gøre brug af nogen af delene, sagde Snape. Ordenen skyr enhver transportform, der er kontrolleret eller reguleret af ministeriet. De nærer mistro til alt med ministeriel tilknytning. Så meget desto bedre, sagde Voldemort. Så bliver han nødt til at bevæge sig ud i det åbne, meget lettere at få ram på. Voldemort så igen op på den langsomt drejende krop, i det han fortsatte. Jeg vil personligt tage mig af drengen. Der har været for mange fejltagelser, hvad Harry Potter angår. Nogle af dem mine egne. At Potter lever skyldes i højere grad mine fejl end hans sejre. Selskabet omkring bordet så agtpågivende på Voldemort, og det var tydeligt efter deres ansigtsudtryk at dømme, at hver især var bange for at få skylden for Harry Potters fortsatte eksistens. Men Voldemort lod nu mere til at tale til sig selv end til nogen af dem, mens hans opmærksomhed fortsat var rettet mod den bevidstløse skikkelse over ham. Jeg har været skødesløs, og heldet og tilfældet har modarbejdet mig. Dette par kan ødelægge selv de sindrigeste planer. Nu ved jeg bedre. Nu forstår jeg, hvad jeg ikke før forstod. Jeg alene må være den, der dræber Harry Potter. Og sådan vil det blive. Ved disse ord, næsten som et svar på dem, hørtes et frygteligt langtrukken klageskrig af smerte og elendighed. Mange omkring bordet så forskrækket ned, for det var som om lyden kom fra et sted under deres fødder. Ormehale, sagde Voldemort uden at ændre sit lavmælte, tankefulde tonefald og uden at flytte sit blik fra den drejende krop over dem. Har jeg ikke talt med dig om at holde vores fange i ro? Jo, herre, gispede en lille mand, der hidtil havde siddet så dybt nedsunket i sin stol halvvejs nede langs bordet, at pladsen ved første øjekast så ud til at være ledig. Nu tumlede han op fra sædet og hastede gennem rummet, i det han efterlod sig et besynderligt glimt af sølv. Som jeg sagde, fortsatte Voldemort og så atter rundt på sine tilhængeres anspændte ansigter, forstår jeg nu alting bedre. For eksempel får jeg brug for at låne en tryllestav af en af jer, før jeg drager ud og dræber Potter. Ansigterne omkring ham udtrykte nu rent chok. Han kunne lige så godt have forlangt, at en af dem skulle låne ham sin arm. Ingen frivillige, sagde Voldemort. Lad mig se, Lucius. Jeg ser ikke længere nogen grund til, at du skal besidde en tryllestav. Lucius Malfoy så op. Hans hud virkede gullig og voksagtig i skæret fra kaminilden, og hans øjne var så indsunkne, at de henlå i skygge. Da han talte, lød hans stemme hæs. Herre, din tryllestav, Lucius. Jeg kræver din tryllestav. Ja, Malfoy skævede til sin hustru. Hun stirrede direkte frem for sig, bleg som sin mand, og med sit lange, lyse hår hængende ned ad ryggen, men under bordet lukkede hendes slanke fingre sig kortvarigt om hans håndled. Ved hendes berøring stak Malfoy hånden ind under sin kappe, fremdrog tryllestaven og rakte den til Voldemort, der holdt den op foran sine røde øjne og undersøgte den nøje. Hvad er den lavet af? Elm, herre, hviskede Malfoy. Og kernen? Dragehjertebånd. Godt, sagde Voldemort. Han trak sin egen tryllestav frem og sammenlignede længder. Lucius Malfoy gjorde en uvilkårlig bevægelse. I brøkdelen af et sekund så det ud til, at han forventede at modtage Voldemorts tryllestav i bytte for sin egen. Bevægelsen undgik ikke Voldemorts opmærksomhed, og hans blik blev ondskabsfuldt spørgende. Giv dig min tryllestav, Lucius. Min tryllestav. Nogen blandt de forsamlede udstødte en lavmælt skadefro kluklatter. Jeg har givet dig din frihed, Lucius. Er det ikke nok for dig? Men jeg har bemærket, at din familie har virket mindre glad her på det sidste. Hvad er der ved mit ophold i dit hjem, som misfornøjer dig, Lucius?
Intet, herre. Det er jo løgn, Lucius. Det lød som om den bløde stemme fortsatte i en langtrukken hvislen, længe efter at den grusomme mund var holdt op med at bevæge sig. Et par troldmændene kunne dårligt undertrykke en skælven, da den hvislende lyd blev højere. Man kunne høre noget tungt komme krybende på gulvet under bordet. Den enorme slange kom til syne og begyndte langsomt at sno sig op af Voldemorts stol. Den fortsatte opad og opad, indtil den endelig fandt sin plads omkring Voldemorts skuldre. Dens hals var på tykkelse med et menneskes lår, og dens øjne med de smalle, lodrette pupiller blinkede ikke. Voldemort strøg åndsfraværende skabningen over det skællede skind med sine lange fingre, mens han uafbrudt betragtede Lucius Malfoy. Hvorfor lader familien Malfoy til at være så utilfreds med sin lod? Er min genkomst, min opstigning mod magten, ikke netop opfyldelsen af det ønske, den har givet udtryk for at have næret i så mange år? Naturligvis, herre, sagde Lucius Malfoy. Hans hænder rystede, da han tørrede sveden bort fra sin overlæbe. Vi ønskede det. Vi ønsker det. Til venstre for Malfoy nikkede hans hustru på en underlig stiv måde, uden at se på Voldemort og slangen. Til højre for ham kastede hans søn Draco, der hidtil havde stirret på den ubevægelige krop ovenover, et hastigt blik på Voldemort og skyndte sig at se væk igen, dødsens angst for at få øjenkontakt med ham. Herre, sagde en mørk kvinde midt for. Hendes stemme var anstrengt af sindsbevægelse. Din tilstedeværelse her på vores slægtsgård er en ære. Der er ingen større glæde end at huse dig. Hun sad ved sin søsters side, så forskellig fra hende af udseende med sin mørke hår og sine tunge øjenlåg, og så ulig hende i sin optræden. Hvor Narcissa sad stiv og udeltagende, lænede Bellatrix sig imod Voldemort, fordi ord alene ikke var nok til at vise hendes længsel efter hans nærhed. Ingen større glæde, gentog Voldemort og lagde hovedet lidt på skrå, i det han betragtede Bellatrix. Det betyder ikke så lidt at høre det fra dig, Bellatrix. Hun rødmede, og hendes øjne fyldtes med henrykkelsens tårer. Herre, du ved, at jeg kun siger sandheden. Ingen større glæde. Selv ikke sammenlignet med den lykkelige begivenhed, jeg hører fandt sted i din familie i denne uge. Hun stirrede på ham med halvt åben mund, tydeligvis forvirret. Jeg ved ikke, hvad du hentyder til, herre. Jeg taler om din niece, Bellatrix. Jeres niece, Lucius og Narcissa. Hun har netop ægtet varulven Remus Lupus. I må være meget stolte. Der udbrød hånlatter rundt om hele bordet. Mange lænede sig frem for at udveksle skadefro blikke. Nogle slog endda i bordet med deres knyttede næver. Den store slange, der ikke brød sig om opstandelsen, åbnede sin mund på vid gab og væsede rasende, men dødsgardisterne ænsede det ikke i deres jublende fryd over Bellatrix og familien Malfoys ydmygelse. Bellatrix' ansigt, der før havde rødmet af glæde, blev nu skæmmet af ildrøde vredespletter. Hun er ikke længere vores niece, herre, skreg hun for at overdøve hånlatteren. Vi, Narcissa og jeg, har ikke set vores søster, siden hun ægtede den mudderblod. Deres møgunge har intet med os at gøre, og heller ikke den slags bæster, hun måtte vælge at gifte sig med. Hvad siger du, Draco? Spurgte Voldemort. Selvom hans tonefald var lavmælt, hørtes hans stemme tydeligt gennem de hånlige tilråb og den ydmygende piften. Har du tænkt dig at være babysitter for deres hvalpe? Morskaben nåede nye højder. Draco så skrækslagen hen på sin far, der stirrede ned på sine hænder i skødet. Derefter vendte han hurtigt blikket mod sin mor, der rystede umærkeligt på hovedet, før hun fortsatte sin blinde stirren frem for sig mod væggen. Så er det nok, sagde Voldemort og strøg sin hånd beroligende over den ophidsede slange. Nok! Latteren forstummede omgående. Mange af vores ældste slægter syner hen med tiden, sagde han, mens Bellatrix stirrede åndeløst og bønfaldende på ham. I må beskære jeres stamtræ, ikke sandt?
I må sørge for, at det forbliver sundt. Bortskær de dele, der truer træets sundhed. Ja, herre, hviskede Bellatrix med øjnene, der svømmede over af taknemmelighed. Ved førstgivende lejlighed. Den lejlighed skal du få, sagde Voldemort. Og som det sker i din familie, således skal det også ske i resten af verden. Vi vil bortskære den kræft, der inficerer os, indtil der kun er rent blod iblandt os. Voldemort hævede Lucius Malfoys tryllestav og rettede den direkte mod den langsomt drejende skikkelse, der hang over bordet. Han gjorde en næsten umærkelig bevægelse med den, hvorefter skikkelsen blev bragt til bevidsthed, stønnende og kæmpende mod de usynlige bånd. Genkender du vores gæst, Severus? Spurgte Voldemort. Snape hævede sit blik mod det nedadhængende ansigt. Alle dødsgardisterne kiggede nu op på fangen, som om de endelig havde fået tilladelse til at udvise nysgerrighed. Da hun var drejet, så hendes ansigt vendte mod kaminilden, sagde kvinden med knækket skrækslagen stemme: Severus, hjælp mig. Åh ja, sagde Snape, mens fangen langsomt drejede sig bort fra ham igen. Og du, Draco? Spurgte Voldemort og strøg slangens snude med sin frie hånd. Draco rystede stift på hovedet. Nu da kvinden var vågnet, virkede han helt ud af stand til at se på hende længere. Du vil heller aldrig have deltaget i hendes lektioner, sagde Voldemort. For de af jer, som ikke ved det, har vi i aften fået selskab af Charity Burbage, der indtil for nylig underviste på Hogwarts skole for heksekunster og troldmandskab. Der lød lavmælt indforståede udbrud. En firskåren sammenfalden kvinde med spidse tænder knækkede. Jeg vidste, professor Burbage lærte børn af hekser og troldmænd alt om moklere, om hvordan de ikke er så forskellige fra os. En dødsgardist spyttede på gulvet. Charity Burbages ansigt var igen drejet mod Snape. Severus, jeg beder dig. Stille, sagde Voldemort og vippede umærkeligt med Malfoys tryllestav, så Charity omgående blev tavs, som var hun kniblet. Da hun ikke var tilfreds med at korrumpere og forgifte troldmandsbørns sind, skrev professor Burbage et lidenskabeligt forsvar for alverdens mudderblodsmennesker i profettidene. Troldmænd, siger hun, må acceptere disse parasitter, der nasser på vores viden og magi. At fuldblodsmagikere efterhånden er en uddøende race, er efter professor Burbages mening en højst gunstig situation. Hun ligefrem ønsker, at vi parer os med moklere, eller utvivlsomt med varulve. Denne gang var der ingen, som lå. Vreden og foragten i Voldemorts stemme var ikke til at tage fejl af. For tredje gang drejedes Charity Burbage ansigt mod Snape. Tårerne trillede fra hendes øjne og ned i hendes hår. Snape gengældte ganske uanfægtet hendes blik, indtil hendes ansigt langsomt drejede bort fra hans. Avada Kedavra! Et stærkt grønt glimt oplyste hvert hjørne af rummet. Charity faldt med et øredøvende brag ned på bordet under hende. Det knirkede og knagede under det pludselige stød. Adskillige dødsgardister kastede sig tilbage i deres stole. Draco rykkede så hurtigt baglæns, at han faldt ud af stolen og ned på gulvet. Så er der aftensmad, Nagini, sagde Voldemort blidt, hvorefter den store slange svajede og snodede sig fra hans skuldre ned mod den blankpolerede bordplade. Andet kapitel. In memoriam. Harry blødte. Med sin venstre hånd knudet om sin højre skubbede han under lavmælte eder og forbandelser døren til sit værelse op med skulderen. Der lød en knasen af knust porcelæn. Han havde trådt på en kop kold te, der havde stået på gulvet uden for hans dør. Hvad i? Han så sig omkring. Der var ingen på trappegangen i huset på Ligustervænget nummer 4. Tekoppen var nok et af Dudleys forsøg på at lægge en snedig fælde. Mens han holdt sin blødende hånd løftet, samlede Harry skårene op med den anden hånd og smed dem i den allerede fulde papirkurv lige inden for sin dør. Så løb han ud på badeværelset for at holde sin finger under hanen. Det var dumt,
meningsløst irriterende ud over enhver forstand, at han måtte afholde sig fra at udføre magi i endnu 4 dage. Men han erkendte dog, at det grimme snitsår i hans finger nok ville have overgået hans magiske evner. Han havde aldrig lært, hvordan man heler sår, og nu, hvor han tænkte over det, synes lige netop denne mangel i hans magiske uddannelse at være en alvorlig hage, ikke mindst i lyset af hans aktuelle planer. Han indskærpede sig selv, at han skulle bede Hermione om at forklare, hvordan den slags skulle gøres, mens han brugte en hel bunke toiletpapir til at tørre den spildte te op, før han vendte tilbage til sit værelse og smækkede døren efter sig. Harry havde tilbragt morgenen med at tømme sin skolekuffert fuldstændig. Det havde han ikke gjort, siden han pakkede den for allerførste gang for 6 år siden. Ved starten af hvert skoleår havde han ladet det være nok med en hurtig gennemgang af de øverste 3/4 af indholdet, som man udskiftede eller opdaterede, mens det nederste lag, gamle fjerpenne, tørrede billeøjne, sokker uden mage, der under alle omstændigheder var blevet for små, fik lov at forblive urørt. For få minutter siden havde Harry stukket sin hånd ned i kuffertens bundfald og følt en stikkende, svidende smerte i sin højre hånds ringfinger. Da han trak hånden til sig, var den dækket af blod. Nu gik han mere forsigtigt til værks. Han knælede ned ved siden af kufferten og famlede rundt i bunden. Før han fik fat i den genstand, han havde skåret sig på, stødte han på et gammelt emblem, der mat glimtende viste skiftevis Støt Cedric Diggory og Potter stinker. Et krakeleret slidt luskometer og en guldmedaljon, der gemte på en seddel underskrevet R.A.B. Endelig opdagede han den skarpe kant, der havde gjort så stor skade. Han genkendte omgående genstanden. Det var et 2 centimeter langt skår fra det fortryllede spejl, som hans afdøde gudfar Sirius havde givet ham. Harry lagde det til side og følte forsigtigt rundt i kuffertens hjørner efter resten, men der var ikke andet tilbage af hans gudfars sidste gave end pulveriseret glas, der dækkede det nederste lag bundfald som glitrende støv. Harry satte sig op og undersøgte det skarpe skår, han havde skåret sig på, men han så ikke andet end spejlbilledet af sine egne klare grønne øjne. Så lagde han skåret oven på morgenudgaven af Profettidene, der lå ulæst på sengen, hvorefter han gik til angreb på resten af kuffertens bundfald for at dæmme op for de bitre minder og de stik af længsel og sorg, spejlstumpen havde fremkaldt. Det tog endnu en time at tømme kufferten fuldstændig, smide de ubrugelige sager ud og sortere resten i bunker, alt efter om han troede, at han nogensinde ville få brug for dem eller ej. Hans skolekapper og quidditch-kapper, kedel, pergament, fjerpenne og de fleste af hans lærebøger var stablet i et hjørne, hvor han ville efterlade det hele. Han tænkte lidt på, hvad hans tante og onkel mon ville gøre af det. Brænde det i nattens mulm og mørke, sandsynligvis, som om det var beviser for en frygtelig forbrydelse. Hans moklertøj, usynlighedskappe, elixirsæt, visse bøger, fotoalbummet, som Hagrid engang havde foræret ham, en stak breve og hans tryllestav var pakket ned i en gammel rygsæk. I forlommen havde han stukket røverkortet og medaljongen, der indeholdt sedlen underskrevet R.A.B. Medaljongen havde fået ærespladsen, ikke fordi den var værdifuld, egentlig var den værdiløs, men på grund af, hvad det havde kostet at få fat i den. Tilbage var en betragtelig stak aviser, der lå på hans skrivebord ved siden af en snehvide ugle Hedvig. En for hver dag, Harry havde tilbragt på Ligustervænge denne sommer. Han rejste sig fra gulvet, strakte sig og gik hen til sit skrivebord. Hedvig bevægede sig ikke, da han begyndte at bladre gennem aviserne og smide dem i affaldsbunken en for en. Uglen sov eller lod som om. Hun var vred på Harry, fordi hun for tiden kun fik begrænset tid uden for sit bur. Da han var ved at være til bunds i avisbunken, begyndte Harry at sætte tempoet ned, fordi han ledte efter en bestemt udgave, som han huskede var kommet kort efter, at han var vendt tilbage til Ligustervænget for sommeren. Han huskede, at det var nummeret med en kort notits på forsiden om, at Charity Burbage, læreren i moklerstudier på Hogwarts, havde taget sin afsked. Endelig fandt han den. Han bladrede om på side 10, lod sig dumpe ned i sin skrivebordsstol
og genlæste den artikel, han havde ledt efter. Mindeord for Albus Dumbledore af Elphias Doge. Jeg mødte Albus Dumbledore som 11-årig på vores første dag på Hogwarts. Vores gensidige sympati skyldtes utvivlsomt det faktum, at vi begge følte os uden for fællesskabet. Jeg havde fået dragekopper kort før min ankomst til skolen, og selvom sygdommen ikke længere var smitsom, var mit arrede ansigt og den grønlige hudfarve nok til at holde de fleste andre elever på afstand. Albus, for sin del, var kommet til Hogwarts bebyrdet med et dårligt ry på grund af sin familie. Mindre end et år forinden var hans far, Percival, blevet dømt for et brutalt og meget omtalt angreb på 3 unge muglere. Albus forsøgte aldrig at benægte, at hans far, der senere døde i Azkaban, havde begået forbrydelsen. Tværtimod forsikrede han mig om, at han vidste, at hans far var skyldig, da jeg endelig fik taget mod til mig og spurgt til sagen. Men derudover nægtede Dumbledore at tale om den triste affære, selvom mange forsøgte at få ham til det. Der fandtes endnu dem, der ligefrem roste hans fars handling, og gik ud fra, at Albus også måtte være muglerhader. De kunne ikke have taget mere fejl. Som enhver, der kendte Albus vil vide, udviste han aldrig den mindste uvilje mod muglere. Derimod fik han i de følgende år en hel del fjender på grund af sin støtte til mugleres rettigheder. Der gik dog ikke mange måneder, før Albus eget gode ry overskyggede hans fars dårlige. Ved afslutningen af sit første skoleår var han ikke længere kendt som muglerhaderens søn, men som intet mindre end den dygtigste elev nogensinde set på skolen. De af os, som var så heldige at høre til blandt hans venner, nød godt af hans gode eksempel, samt ikke at forglemme hans hjælp og opmuntring, som han gavmildt delte ud af. Han betroede mig senere i livet, at han allerede dengang vidste, at hans største glæde lå i at undervise. Han ikke blot vandt enhver fortjenstpræmie skolen kunne tilbyde. Han var også hurtigt i regelmæssig kontakt med datidens mest agtværdige navne, inklusive Nicolas Flamel, den berømte alkymist, Bathilda Bagshot, den velrenommerede historiker, og Adalbert Waffling, den magiske teoretiker. Adskillige af hans afhandlinger fandt vej til lærte publikationer, såsom Tidens trylletendenser, Grænsebrydende fortryllelser og Elixirer i praksis. Dumbledores fremtidige karriere lod til at kunne nå uanede højder, og det eneste ubesvarede spørgsmål var, hvornår han ville blive minister for magi. Selvom det i de senere år tit og ofte blev forudsagt, at han var på nippet til at tage embedet, forblev han uden ministerielle ambitioner. 3 år efter, at vi var begyndt på Hogwarts, ankom Albus' bror til skolen. De var hinandens modsætninger. Aberforth var ikke akademisk og foretrak i modsætning til Albus at afgøre uenighed med en duel frem for en fornuftsbaseret diskussion. Det er dog helt forkert at påstå, som nogen har gjort, at brødrene ikke var gode venner. De kom godt ud af det med hinanden, så godt som 2 så forskellige drenge nu engang kan. For ikke at gøre Aberforth uret, skal det også understreges, at det ikke kan have været nogen ubetinget behagelig oplevelse at leve i Albus' skygge. At blive konstant overstrålet var et af arbejdsvilkårene, når man var hans ven, og som hans bror kan det vilkår ikke have været lettere at komme overens med. Da Albus og jeg forlod Hogwarts, havde vi planlagt at foretage den traditionelle verdensrundrejse sammen. Vi ville besøge og observere udenlandsk trolddomskunst, før vi påbegyndte en stræben efter vores respektive karrieremål. Men en tragisk hændelse kom i vejen. Selv samme aften, som vores rejse skulle begynde, døde Albus' mor, Kendra, og efterlod Albus som familiens overhoved og eneste forsørger.
Jeg udsatte min afrejse længe nok til at deltage i Kendras begravelse og tog derefter alene ud i verden. Uden nogen stor formue og med en yngre bror og søster at tage sig af, kunne der ikke længere være tale om, at Albus fulgte med mig. Det var den periode af vores liv, hvor vi havde mindst kontakt med hinanden. Jeg skrev til Albus og beskrev måske en smule ufølsomt af mig de fantastiske oplevelser, jeg havde på min rejse lige fra en flugt fra kimærerne i Grækenland til de egyptiske alkymisters eksperimenter. Han skrev til gengæld til mig og fortalte en smule om sit hverdagsliv, hvilket jeg gættede mig til måtte være frustrerende trivielt for så fremragende en troldmand. Opslugt som jeg var af mine egne oplevelser, blev jeg så meget desto mere chokeret, da jeg nær afslutningen af min rejse til min gru hørte, at endnu en tragedie havde ramt familien Dumbledore, nemlig hans søster Arianas død. Selvom Ariana længe havde døjet med et skrøbeligt helbred, var chokket over hendes død så kort tid efter tabet af deres mor knusende for begge brødre. Alle, som stod Dumbledore nær, og jeg regner mig selv for en af de heldige, er enige om, at Arianas død og den efterfølgende skyldfølelse, som Albus tyngede sig selv med, naturligvis helt og aldeles uden rimelig årsag, mærkede ham for livet. Jeg vendte hjem og mødte en ung mand, der havde gennemlevet et langt ældre menneskes lidelser. Albus var mere reserveret end før og ikke så sorgløs. Og i kølvandet på sorgen skulle det vise sig, at Arianas død frem for at styrke båndene mellem Albus og Aberforth førte til fremmedgørelse. Med tiden blev distancen mellem dem dog mindsket, for i de sidste år genetablerede de et, om ikke nært, så dog hjerteligt forhold til hinanden. Men fra den tid talte Albus Dumbledore kun sjældent om sine forældre og Ariana. Vi, hans venner, lærte ikke at nævne dem. Andre skribenter vil nok beskrive de følgende års triumfer. Dumbledores utallige bidrag til udviklingen af den magiske videnskab, inklusive hans opdagelse af de 12 anvendelser af drageblod, som vil komme generationer efter generationer til gode, samt ikke at forglemme hans klogskab og dømmekraft fra tiden som overheksemester i højmagiratet. Man taler stadig om, at ingen troldmandsduel nogensinde har overgået dysten mellem Dumbledore og Grindelwald i 1945. De, som bevidnede den, har skrevet om den rædsel og ærefrygt, de følte ved at overvære disse 2 ekstraordinære troldmænd kæmpe. Dumbledores triumf og dens konsekvenser for troldmandssamfundet regnes i magisk historie for et vendepunkt, hvis betydning end ikke er overgået af indførelsen af det internationale hemmelighedsdekret, eller han, som ikke må benævnes, fald. Albus Dumbledore var aldrig stolt eller forfængelig. Han kunne finde prisværdige træk i enhver, uanset hvor tilsyneladende ubetydelig eller elendig man virkede, og jeg er overbevist om, at de tab, han led i en ung alder, styrkede hans menneskelighed og medfølelse. Jeg vil savne hans venskab usigeligt, men mit personlige tab er intet mod det tab, hele troldmandssamfundet lider ved hans bortgang. At han var den mest inspirerende og højest elskede af alle Hogwarts rektorer er indiskutabelt. Han døde, som han levede, midt i sin kamp for en højere sag. Selv i sin sidste time var han lige så villig til at række en hånd ud mod en lille dreng med dragekopper, som han var den dag, jeg mødte ham. Harry var færdig med at læse, men fortsatte med at stirre på billedet, der var sat ind sammen med nekrologen. Dumbledore smilede sit sædvanlige venlige smil, men i det han kiggede ud over kanten af sine halvbriller,
gav han et tydeligt indtryk, selvom billedet kun var tryksværte, af at gennemskue Harry, hvis sørgmodighed nu blev blandet med en følelse af skam. Han havde troet, at han kendte Dumbledore ganske godt, men nu efter at have læst nekrologen, måtte han modvilligt erkende, at han vel næppe kunne påstå overhovedet at have kendt ham rigtigt. Ikke en eneste gang havde han skænket Dumbledores barndom eller ungdom en tanke. Det var som om han kun havde eksisteret fra det tidspunkt, hvor Harry mødte ham første gang, ærværdig, sølvkronende og gammel. Tanken om en teenage Dumbledore var simpelthen besynderlig. Det var som at forestille sig en ubegavet Hermione eller en kælende futskolopenter. Han havde aldrig overvejet at spørge Dumbledore om hans fortid. Det ville sandsynligvis også have føltes meget mærkeligt, endda uforskammet, hvis han havde gjort det. Men det havde trods alt været almindeligt kendt, at Dumbledore havde deltaget i den legendariske duel med Grindelwald, og Harry havde aldrig så meget som tænkt på at spørge Dumbledore, hvordan det havde været. Ej heller havde han tænkt på at spørge til sin rektors andre berømte præstationer. Nej, de havde altid talt om Harry. Harrys fortid, Harrys fremtid, Harrys planer. Og det dæmrede for Harry, at selvom hans fremtid var så farefuld og usikker, havde han forsømt at bede Dumbledore om at fortælle mere om sig selv. Den ene gang han havde stillet sin rektor et personligt spørgsmål, mistænkte han Dumbledore for ikke at have svaret sandfærdigt. Hvad ser du, når du stiller dig foran spejlet? Jeg ser mig selv med et par tykke uldsokker i hånden. Efter flere minutters tankefuldhed rev Harry nekrologen ud af profettidene, foldede den omhyggeligt sammen og stak den ind i første bind af praktisk forsvarsmagi og hvordan man bruger det mod mørkets kræfter. Så smed han de resterende aviser over i affaldsbunken og vendte sig om for at kaste et blik ud over sit værelse. Nu var her ryddeligt. De eneste ting, som ikke lå på rette plads, var dagens udgave af profettidene, som stadig lå på sengen, og oven på den det lille skår af spejlglas. Harry gik derhen, tog skåret op og foldede avisen ud. Han havde kun lige kastet et enkelt blik på forsidens overskrift, da han havde modtaget den sammenrullede avis fra buduglen tidligt om morgenen, og derefter havde han smidt den til side efter at have konstateret, at der ikke stod noget om Voldemort. Harry var sikker på, at ministeriet lagde bånd på profettidene for at sløre nyheder om Voldemort. Det var derfor først nu, han opdagede, hvad han havde overset. På den nederste halvdel af forsiden var der en mindre overskrift sammen med et billede af Dumbledore i rask march med et plaget ansigtsudtryk. Dumbledore. Skal sandheden om sider for en dag? I næste uge følger den chokerende historie om det moralsk anløbne geni, der af mange anses for at være sin generations største troldmand. Rita Rivejern skærer igennem det populære glansbillede af ophøjet sølverskægget visdom og afslører den forstyrrede barndom, den lovløse ungdom, de livslange fejder og fordækte hemmeligheder, som Dumbledore tog med sig i graven. Hvorfor var manden, der ansås for at være en oplagt kandidat til posten som minister for magi, tilfreds med stillingen som ordinær skoleforstander? Hvad var det virkelige formål med den hemmelige organisation, kendt under navnet Fønixordenen? Hvordan mødte Dumbledore i virkeligheden sit endeligt? Svarene på disse og mange andre spørgsmål bliver grundigt behandlet, vendt og drejet i den opsigtsvækkende nye biografi Albus Dumbledores liv og løgne af Rita Rivejern, interviewet med eneret af Bethy Braithwaite, side 13. Harry flåede i avisens sider og fandt side 13. Ved artiklens begyndelse bragtes endnu et billede med et velkendt ansigt, en kvinde med juvelbesatte briller, kunstfærdigt krøllet lyst hår og blottede tænder i en grimasse, der nok skulle være et vindende smil. Hun vinkede koket op til ham. Harry gjorde sit bedste for at ignorere dette kvalmende syn og læste videre. Når man møder hende ansigt til ansigt, er Rita Rivejern en langt varmere og blidere person end hendes vidtrækkende ry som avisernes skarpeste pen ellers lader tro.
Efter venligt at have modtaget mig i sit hyggelige hjems entré, tager hun mig med ud i køkkenet for at servere en kop te og et stykke pundkage, samt, behøver jeg nævne det, en ordentlig portion dampende frisk sladder. Det siger sig selv, at Dumbledore er en hver levende skildres drøm, siger Rivian. Sådan et langt og fuldt liv. Jeg er sikker på, at min bog kun er den første af en lang række om ham. Hvad det angår, var Rivian hurtigt ud. Hendes 900 sider lange bog blev færdigskrevet kun 4 uger efter Dumbledores mystiske død i juni. Jeg spørger hende, hvordan hun dog klarede den lynhurtige bedrift. Når man har været journalist så længe som jeg, er arbejde under tidspres dagligdag. Jeg vidste, at troldmandsverdenen skreg på den komplette historie, og jeg ville være den første til at opfylde det behov. Jeg nævner den nylige kritik fra Elphias Doge, særlig rådgiver for Højmagiratet og livslang ven af Albus Dumbledore, der blandt andet siger, at bogen indeholder færre fakta, end hvad der kan stå på et plat ugekort. Rita kaster nakken tilbage og ler. Den kære Dodgy. Jeg husker, at jeg interviewede ham om dønfolkets rettigheder for få år siden, det kære væsen. Fuldstændig gak. Det viste sig, at han svævede i den vildfarelse, at vi sad på bunden af Lake Windermere og bad mig om at holde udkig efter geder. Men Elphias Doges anklager om unøjagtigheder vinder genklang mange steder. Mener Rivian virkelig, at 4 korte uger er nok til at gengive det fulde billede af Dumbledores lange og ekstraordinære liv? Sødeste, smiler Rivian og giver mig et hengivent dask over knorrene. Du ved vel lige så vel som jeg, hvor meget information man kan høste med en taske fuld galeoner. En fast overbevisning om, at ordet nej ikke tæller som svar, samt en god skarp kvikskribler. Desuden var folk ved at falde over hinanden i deres iver efter at få lov at sige et par sandheder om Dumbledore. Det er ikke alle, der synes, han var så fantastisk, må du vide. Han trådte på frygtelig mange betydningsfulde tæer. Gamle Dodgy Doge kan godt stige ned fra sin høje hippogrif, for jeg har haft adgang til en kilde, som de fleste journalister vil give deres tryllestav for at få i tale. En kilde, der aldrig før har ladet sig høre i offentligheden, og som stod Dumbledore nær i den mest turbulente og omtumlede periode af hans ungdom. Foromtalen af Rivians biografi har advaret om, at der er adskillige rystende afsløringer i vente for dem, som har troet, at Dumbledore levede et uangribeligt liv. Kan du løfte sløret for de største overraskelser, spørger jeg. Nej, ved du nu hvad, Betty? Jeg røber da ikke alle højdepunkterne, før nogen har købt bogen, ler Rivian. Jeg kan love, at enhver, der stadig anser Dumbledore for at være lige så uskyldsvid som hans skæg, har en brat opvågning i vente. Lad os bare sige, at ingen, der har hørt ham rase over du ved hvem, vil have drømt om, at han selv havde fusket med mørk magi i sin ungdom. Og som en troldmand, der brugte sine modne år på at prædike tolerance, var han ikke ligefrem frisindet som yngre mand. Albus Dumbledore har en skummel fortid, samt ikke at forglemme en særdeles tvivlsom familie, hvilket han gjorde sig store anstrengelser for at holde skjult. Jeg spørger, om Rivian hentyder til Dumbledores bror Aberforth, der blev dømt i Højmagiratet for misbrug af magi, hvilket udløste en skandale for 15 år siden. Aberforth er kun toppen af isbjerget, ler Rivian. Nej, jeg taler om noget, der er langt værre end en bror med forkærlighed for at rumstere rundt med geder. Endda værre end den moklerlemlæstende far. Dumbledore kunne under alle omstændigheder ikke styre nogen af dem. De blev begge anklaget og stillet for Højmagiratet. Nej, det er moderen og søsteren, der fascinerede mig. Jeg behøvede kun at krasse i overfladen for at afdække en veritabel majbunke af betændte forhold. Men som sagt, du må vente til kapitel 9 for at få en detaljeret beretning. Alt hvad jeg har at sige nu, er, at det ikke undrer mig, at Dumbledore ikke fortalte nogen, hvordan han brækkede sin næse. Men ser man bort fra familieskeletterne i skabet, vil Rivian så benægte den akademiske overlegenhed, der satte Dumbledore i stand til at gøre så mange magiske opdagelser. Han var et lyst hoved, medgiver hun, selvom mange nu sætter spørgsmålstegn ved hans ret til at modtage fuld anerkendelse for en del af sine såkaldte præstationer. Som jeg afslører i kapitel 16, hævder Ivan Dillensby, at han allerede havde opdaget 8 anvendelser af drageblod, da Dumbledore lånte hans afhandling.
Men den store betydning er en del af Dumbledores resultater, indvender jeg, kan vel ikke tilbagevises. Hvad med hans legendariske sejr over Grindelwald? Jeg er glad for, at du nævner Grindelwald, siger Rivejern med et såmodigt smil. Jeg er bange for, at de, som nærer ærefrygt for Dumbledores spektakulære sejr, må forvente, at en bombe snart vil sprænges. En stinkbombe. Det er en meget beskidt affære. Jeg kan kun sige, vær ikke så sikker på, at den legendariske duel virkelig fandt sted. Efter endt læsning af min bog vil mange nok blive nødsaget til at konkludere, at Grindelwald simpelthen fremtryllede et hvidt lommetørklæde fra spidsen af sin tryllestav og overgav sig uden kamp. Rivejern nægter at røbe mere om dette spændende emne, så vi vender os i stedet mod det forhold, som utvivlsomt fascinerer hendes læsere mere end noget andet. Ja, sandelig, siger Rivejern ivrigt nikkende. Jeg helliger et helt kapitel til at komme til bunds i forholdet mellem Potter og Dumbledore. Et forhold, der er blevet omtalt som usundt, ja, ligefrem uhyggeligt. Jeg må igen påpege, at man må købe min bog for at få hele historien, men der er ingen tvivl om, at Dumbledore nærede en unaturlig interesse for Potter fra første færd. Om han virkelig havde drengens bedste for øje, ja, det skal vi få at se. Det er i hvert fald ingen hemmelighed, at Potter har haft en højst problematisk pubertetsperiode. Jeg spørger, om Rivejern stadig har kontakt med Harry Potter, som hun blev så kendt for at interviewe sidste år, hvor hun skrev sin gennembrudsartikel med Potters tanker om, hvorvidt hvem var vendt tilbage. Ja, vi har et stærkt bånd mellem os, siger Rivejern. Stakkels Potter har kun få rigtige venner, og vi mødtes i en af de sværeste perioder i hans liv, under turneringen i magisk trekamp. Jeg er nok en af de ganske få, der kan sige, at de kender den virkelige Harry Potter. Dette fører os ubesværet videre til de mange rygter, der stadig verserer om Dumbledores sidste timer. Tror Rivejern på, at Potter var til stede, da Dumbledore døde? Altså, jeg vil ikke røbe for meget, det hele står i bogen, men øjenvidner, der befandt sig på Hogwarts-slottet, så Potter flygte fra stedet, efter at Dumbledore faldt, sprang eller blev skubbet ud over kanten. Potter vidnede senere mod Severus Snape, en mand mod hvem han nærer et notorisk had. Er tingene så enkle, som det hævdes? Det må troldmandssamfundet selv vurdere, efter at de har læst min bog. Og med denne spændende tanke forlader jeg Rita Rivejern. Der kan ikke herske tvivl om, at Rivejern har skriblet sig til en selvskreven bestseller. Dumbledores skare af beundrere må imidlertid skælve ved tanken om, hvilke afsløringer af deres helt, der snart vil se dagens lys. Harry havde nået slutningen af artiklen, men han fortsatte med at stirre tomt på siden. Afsky og raseri steg op i ham, og han følte det, som om han skulle kaste op. Han krøllede avisen sammen til en kugle og kastede den af al magt mod væggen, hvor den sluttede sig til resten af affaldet, der hobede sig op på gulvet omkring hans overfyldte papirkurv. Han gav sig til at vandre hvileløst og afmægtigt rundt i værelset, tømte allerede tomme skuffer og samlede bøger op for blot at lægge dem tilbage i de samme bunker, uden at være bevidst om, hvad han foretog sig, mens tilfældige udpluk fra interviewet med Rita gav genlyd i hans hoved. Et helt kapitel om forholdet mellem Potter og Dumbledore. Det er blevet kaldt usundt, ligefrem uhyggeligt. Han har fusket med mørk magi i sin ungdom. Jeg har adgang til en kilde, som de fleste journalister vil give deres tryllestav for. Løgne, brølede Harry, og så gennem vinduet, hvordan naboen, der var standset for at genstarte sin plæneklipper, kiggede nervøst op. Harry lod sig dumpe ned på sengen. Det skårede stykke spejlglas dansede væk fra ham, da madrassen gav efter. Han samlede det op og drejede det mellem sine fingre, mens han tænkte og tænkte på Dumbledore og de løgne, Rita Rivejern brugte til at sværte hans eftermæle med. Der kom et glimt af den klareste blå farve. Harry stivnede, og hans sårede finger gled igen på spejlstumpens skarpe kant. Det var noget, han bildte sig ind. Det måtte det være.
Han så sig tilbage over skulderen, men væggen havde den sædvanlige, sygelige ferskenfarve, som tante Petunia havde valgt. Der var ingen blå farve, som kunne fanges i et spejlbillede. Han kiggede igen ind i spejlfragmentet og så intet andet end sine egne strålende grønne øjne. Det var bare noget, han havde bildt sig ind. Der var ingen anden forklaring. Det var hans fantasi, der løb om hjørner med ham, fordi han havde tænkt sådan på sin døde rektor. Sikkert var det i hvert fald, at Albus Dumbledores skarpe blå øjne aldrig ville rette deres altseende blik mod ham igen. 3. kapitel. Familien Dursleys afrejse. Lyden af hoveddøren, der smækkede, gav genlyd op ad trappen, og en stemme råbte, "Se og kom herned, du!" Efter at han i 16 år var blevet tiltalt på den måde, var Harry ikke i tvivl om, hvem hans onkel kaldte på. Alligevel reagerede han ikke med det samme. Han stirrede stadig på spejlskåret, hvor i han i det flygtigste fragment af et sekund syntes at have set Dumbledores øje. Først da hans onkel brølede, "Knægt!" rejste Harry sig langsomt og gik hen mod døren, efter at have givet sig tid til at lægge spejlskåret ned i sin rygsæk til alle de andre ting, han ville tage med sig. "Det var du længe om," buldrede Vernon Dursley, da Harry kom til syne op ved toppen af trappen. "Se at komme herned. Jeg vil tale med dig." Harry slendrede ned ad trinene med hænderne dybt begravet i sine cowboybukselommer. Da han kom ind i dagligstuen, fandt han alle 3 medlemmer af familien Dursley ventende og rejseklædte. Onkel Vernon stod i en lysebrun jakke med lynlås, tante Petunia i en sirlig laksefarvet frakke, og Dudley, Harrys store, kraftige, muskuløse fætter, var iført sin læderjakke. "Ja," sagde Harry. "Sæt dig," sagde onkel Vernon. Harry hævede øjenbrynene. "Hvis du vil være så venlig," tilføjede onkel Vernon med en svag ansigtstrækning, som om den høflige tilføjelse var ved at sætte sig på tværs i halsen på ham. Harry satte sig. Han havde på fornemmelsen, hvad der ventede nu. Hans onkel begyndte at vandre frem og tilbage. Tante Petunia og Dudley fulgte ham med øjnene. De så urolige ud. Til sidst standsede onkel Vernon med sit store ansigt fortrukket af koncentration foran Harry og begyndte, "Jeg har skiftet mening," sagde han. "Sikke en overraskelse," sagde Harry. "Det tonefald skal du ikke bryde dig om," begyndte tante Petunia med skinger stemme, men Vernon Dursley affærdigede hende med en håndbevægelse. "Det hele er engang sludder og humbug," sagde onkel Vernon og stirrede på Harry med små griseøjne. "Jeg er kommet til det resultat, at jeg ikke tror et ord af det. Vi bliver, hvor vi er. Vi skal ingen steder hen." Harry så op på sin onkel og følte en blanding af irritation og morskab. I de sidste 4 uger havde Vernon Dursley skiftet mening for hvert døgn, der var gået. De havde pakket bilen og pakket ud igen, hver gang han ændrede sin beslutning. Harrys yndlingsøjeblik havde været, da onkel Vernon, uvidende om, at Dudley havde lagt sine træningsvægte ned i sin kuffert siden sidste gang de havde læsset bilen, forsøgte at slæbe kufferten tilbage til bagagerummet og var endt med at kollapse under høje smertensbrøl og mange bandeord. "Ifølge dig," sagde onkel Vernon, i det han genoptog sin vandring frem og tilbage i dagligstuen, "er vi, Petunia, Dudley og jeg, i fare. Truet af nogen af min slags, husker du nok," sagde Harry. "Ja, jeg tror, det er humbug og sludder," gentog onkel Vernon og standsede atter foran Harry. "Jeg lå vågen den halve nat og tænkte det hele igennem, og jeg tror, det er et komplot for at overtage huset." "Huset?" gentog Harry. "Hvilket hus?" "Dette hus," hyldede onkel Vernon, og blodåren i hans tænding begyndte at pulsere. "Vores hus. Huspriserne skyder i vejret med raketfart i dette område. Du vil have os af vejen, så du kan lave lidt hokus pokus, og før vi vil af det, vil skødet og alle de andre dokumenter stå i dit navn, og..." "Er du blevet vanvittig?" spurgte Harry. "Et komplot for at få huset her. Er du virkelig så dum, som du ser ud til?"
Du våger ikke, hvinede tante Petunia, men Vernon affærdigede hende igen. Den slags trivielle fornærmelser mod hans person var for intet at regne i forhold til den fare, han syntes, han havde fået færden af. Hvis du skulle have glemt det, sagde Harry, så har jeg allerede et hus. Min gudfar efterlod mig et. Hvorfor skulle jeg ønske det her? På grund af minderne om alle de lykkelige stunder måske? Der blev stille. Harry troede, han havde lukket munden på sin onkel med det argument. Du hævder, sagde onkel Vernon og begyndte igen at vandre, at ham Lord Dims. Voldemort, sagde Harry utålmodigt, og vi har allerede været det her igennem 100 gange. Det er ikke noget, jeg hævder. Det er et faktum. Dumbledore gav dig besked om det sidste år, og Kingo og hr. Weasley. Vernon Dursley skød vredt skuldrene frem, og Harry gættede på, at hans onkel prøvede at fortrænge et hvert minde om det uanmeldte besøg af 2 fuldvoksne troldmænd, som fandt sted få dage inde i Harrys sommerferie. Kingo Shacklebolt og hr. Weasleys pludselige opdukken foran hoveddøren havde været et meget ubehageligt chok for familien Dursley. Harry måtte dog indrømme, at eftersom hr. Weasley engang havde lagt en halv dagligstue i ruiner, kunne hans ankomst næppe forventes at henrykke onkel Vernon. Kingo og hr. Weasley forklarede også situationen, fortsatte Harry uden videre hensyn til sin onkels følelser. Når jeg fylder 17, vil det magiske værn, der beskytter mig, blive brudt, hvilket gør jer lige så udsatte som mig. Ordenen er sikker på, at Voldemort vil gå efter jer først, enten for at underkaste jer tortur, så I røber, hvor jeg er, eller fordi han ved at holde jer som gidsler vil lokke mig til at prøve at befri jer. Onkel Vernons og Harrys øjne mødtes. I det korte øjeblik var Harry sikker på, at de begge spekulerede på det samme. Så genoptog onkel Vernon sin vandring frem og tilbage, mens Harry fortsatte. I må gå under jorden, og ordenen vil hjælpe jer med det. I får tilbudt højeste grad af beskyttelse, det bedste tilbud, I kan få. Onkel Vernon sagde intet, men fortsatte med at trappe frem og tilbage. Udenfor var solen ved at gå ned over ligusterhækkene. Naboens plæneklipper gik igen i stå. Jeg troede, at der var en minister for magi, udbrød onkel Vernon brat. Det er der også, sagde Harry overrasket. Nå, men hvorfor kan han så ikke beskytte os? Efter min mening burde uskyldige ofre, der intet andet har gjort end at huse en mærket mand, være kvalificeret til beskyttelse på regeringsniveau. Harry lå. Han kunne ikke lade være. Det var så uendeligt typisk af hans onkel at sætte sin lid til myndighederne, selv i den magiske verden, som han foragtede og nærede mistillid til. Du hørte jo, hvad hr. Weasley og Kingo sagde, svarede Harry. Vi mener, at ministeriet er infiltreret. Onkel Vernon marcherede hen til kaminen og tilbage igen, så tungt pustende af hans store sorte overskæg blafrede. Han var stadig højrød i ansigtet af hektisk tankevirksomhed. Godt, sagde han så og standsede igen foran Harry. Godt så. Hvis vi nu siger, at vi accepterer denne beskyttelse, så kan jeg stadig ikke forstå, hvorfor vi ikke kan få ham Kingo som livvagt. Men noget besvær lykkedes det Harry at afholde sig fra at rulle med øjnene. Dette spørgsmål havde de også haft op at vende adskillige gange. Jeg har jo allerede fortalt dig, sagde han sammenbidt, at Kingo beskytter jeres premierminister. Netop. Han er den bedste, sagde onkel Vernon og pegede på den slukkede tv-skærm. Familien Dursley havde fået øje på Kingo i et nyhedsindslag, hvor han gik diskret bag moklernes premierminister under et officielt besøg på et hospital. Dette og det faktum, at Kingo virkelig forstod at klæde sig som en mokler, samt ikke at forglemme hans dybe, rolige og myndige stemme, havde vakt familiens sympati for Kingo, hvilket aldrig ville være sket med nogen anden troldmand, men de havde selvfølgelig heller ikke set ham med øreringen på plads i øret. Det er muligt, men han er optaget, sagde Harry. Men Hestier Jones og Daedalus Diggle er mere end kvalificeret til opgaven. Hvis vi så bare kunne få lov at se deres CV, begyndte onkel Vernon. Men nu mistede Harry tålmodigheden. Han rejste sig op, gik hen til sin onkel og begyndte selv at pege på fjernsynet. Alle disse ulykker er ikke ulykker. Sammenstødene, eksplosionerne og afsporinger og hvad der ellers er sket, siden vi sidst så nyheder. Folk forsvinder, de omkommer, og han står bag det hele, Voldemort. Jeg har sagt det til dig igen og igen. Han dræber moklere for sjov.
Selv tågen, den er forårsaget af dementorer, og hvis du ikke kan huske, hvad de er for nogen, så spørg din søn. Dudley slog lynhurtigt sine hænder op for munden, men da han så sine forældres og Harrys øjne hvile på sig, sænkede han dem langsomt igen og spurgte, er der flere af dem? Flere, lå Harry. Flere end de 2, der angreb os, mener du? Selvfølgelig er der det. Der er hundredvis, måske efterhånden tusindvis, fordi de næres af frygt og fortvivlelse. Godt, brummede Vernon Dursley. Vi forstår, hvad du mener. Det håber jeg, sagde Harry. Fra det tidspunkt, jeg fylder 17, vil de alle, dødsgardisterne, dementorerne, måske endda en fægerig, det vil sige omvandrende lig underkastet mørk magi, være i stand til at finde jer, og de vil ikke tøve med at gå til angreb. Og hvis I kan huske sidste gang, I prøvede at slippe væk fra troldmænd, vil I nok give mig ret i, at I behøver hjælp. Der blev stille et øjeblik, hvor de alle genkaldte sig det fjerne ekko af en dør, som Hagrid slog ind for så mange år siden. Tante Petunia så på onkel Vernon, og Dudley stirrede på Harry. Til sidst udbrød onkel Vernon, men hvad med mit arbejde? Hvad med Dudleys skole? Den slags ting er vel ligegyldige for sådan en samling troldmandsdriver der. Fatter du det ikke? Råbte Harry. De vil torturere og dræbe jer, ligesom de gjorde med mine forældre. Far, sagde Dudley højt. Far, jeg går med de der ordensfolk. Dudley, sagde Harry, for første gang i dit liv sagde du noget fornuftigt. Han vidste, at slaget var vundet. Hvis Dudley var skræmt nok til at tage imod ordenens hjælp, ville hans forældre følge ham. Der kunne ikke være tale om, at de lod sig skille fra deres dottermanden. Harry kastede et blik på rejseuret, der stod på kaminhylden. De er her i løbet af de næste 5 minutter, sagde han, og da familien Dursley ikke svarede, forlod han stuen. Udsigten til at skulle tage afsked, måske for evigt, med sin tante, onkel og fætter, forekom Harry lys og lykkelig, men ikke desto mindre føltes det lidt underligt. Hvad siger man til hinanden efter 16 års inderlig uvilje? Tilbage i sit værelse gav Harry sig til at rumstere formålsløst med sin rygsæk. Så stak han et par ulenødder ind mellem træmmerne i Hedvigs bur, men hun ignorerede dem. Vi skal snart afsted, sagde Harry til hende. Så får du lov at flyve igen. Dørklokken ringede. Harry tøvede lidt, men så skyndte han sig at forlade værelset for at gå nedenunder igen. Han kunne ikke forlange, at Hestaya og Daedalus skulle håndtere familien Dursley på egen hånd. Harry Potter, pep en begejstret stemme i samme øjeblik Harry åbnede døren. En lille mand iført lyslilla høj hat bukkede dybt og elegant for ham. Mein ære. Tak, Daedalus, sagde Harry og sendte den mørkhårede Hestaya et lille halvflovt smil. Det er virkelig pænt af jer at stille op. De er herinde, min tante, onkel og fætter. Vær hilset, Harrys slægtninge, sagde Daedalus glad, i det han marcherede ind i dagligstuen. Familien Dursley lod ikke til at sætte pris på denne hilsen. Harry forventede næsten, at onkel Vernon skiftede mening igen. Dudley krabbede sig nærmere til sin mor, besynet af heksen og troldmanden. Jeg ser, at alt er pakket og klart. Fremragende. Som Harry har fortalt jer, er planen ganske enkel, sagde Daedalus. Han fremdrog et kolossalt lommeur fra sin vestelomme og så nøje på det. Vi tager afsted før Harry. På grund af faren ved at bruge magi i jeres hjem, Harry er jo stadig mindreårig, og det kan give ministeriet en undskyldning for at lade ham arrestere, vil vi køre små 20 kilometer, før vi spektraltransfererer os til det sikre sted, vi har udvalgt til jer. Du ved vel, hvordan man kører bil? Spurgte han høfligt onkel Vernon. Ved, hvordan man... Selvfølgelig ved jeg bare tage mig, hvordan man kører, spruttede onkel Vernon. Meget imponerende, så meget imponerende. Jeg ville personligt blive skrubforvirret af alle de knapper og stænger, sagde Daedalus, der åbenbart svævede i den vildfarelse af hans mirrede Vernon Dursley, der i virkeligheden mistede mere og mere tiltro til planen for hvert ord Daedalus ytrede. Kan ikke engang finde ud af at køre bil, mumlede han og fnøs forarvet, så overskægget blafrede. Heldigvis lå det ikke til, at hverken Daedalus eller Hestaya hørte det. Og du, Harry, fortsatte Daedalus, venter bare her på din eskorte. Der er lavet nogle få ændringer i arrangementet. Hvad mener du? Spurgte Harry omgående.
Jeg troede, at Skrækkerøj skulle komme og medtransferere mig. Kan ikke lade sig gøre, sagde Hestager fyndigt. Skrækkerøj forklarer nærmere. For min Dursley, der havde lyttet til alt dette med komplet uforstående ansigtsudtryk, hoppede af forskrækkelse, da en høj stemme skingrede, Skynd jer! Harry så sig omkring i stuen, indtil det gik op for ham, at stemmen kom fra Daedalus lommeur. Sandt nok, vi opererer med en meget stram tidsplan, sagde Daedalus og nikkede til sit ur, før han puttede det tilbage i sin vestelomme. Vi forsøger at tilpasse din afgang her fra huset med din families videre transport via spektraltransferens, Harry. Husk på, at det magiske værn brydes i samme øjeblik, I alle bevæger jer mod sikre steder. Han vendte sig mod familien Dursley. Godt. Er alle klar til afrejse? Ingen af dem svarede ham. Onkel Vernon stirrede stadig på bulen i Daedalus vestelomme. Måske vi skulle vente ude i entréen, sagde Hestager lavmælt til Daedalus. Hun følte åbenbart, at det ville være taktløst af dem at blive stående i stuen, mens Harry og familien Dursley tog kærlig, måske endda tårevedet afsked med hinanden. Det er ikke nødvendigt, mumlede Harry, og onkel Vernon gjorde enhver videre forklaring overflødig ved at sige med høj stemme, ja, så er det altså farvel, knægt. Han rakte sin hånd frem mod Harry, men skiftede mening i sidste øjeblik og nøjedes med at åbne og lukke sin næve, mens han begyndte at svinge armen frem og tilbage som en metronom. Parat, dotter? Spurgte tante Petunia, mens hun holdt sig beskæftiget ved at fumle med låsen på sin håndtaske, for så vidt muligt at undgå at se direkte på Harry. Dudley svarede ikke, men stod der blot med sin mund let åben. Synet mindede Harry en smule om kæmpen Graup. Så kom da, sagde onkel Vernon. Han var allerede nået hen til stuedøren, da Dudley mumlede. Jeg forstår det bare ikke. Hvad forstår du ikke, pusser? Spurgte tante Petunia og så op på sin søn. Dudley løftede sin store skinkelignende hånd og pegede på Harry. Hvorfor skal han ikke med os? Onkel Vernon og tante Petunia stivnede brat og stirrede på Dudley, som om han lige havde udtrykt ønske om at blive ballerina. Hvad? Udbrød onkel Vernon højrystet. Hvorfor kommer han ikke også med? Altså, fordi han ikke vil, sagde onkel Vernon og vendte sig om mod Harry, i det han tilføjede. Det vil du da ikke, vel? Slet ikke, sagde Harry. Der kan du se, sagde onkel Vernon til Dudley. Kom så, vi skal afsted. Han forlod trampende stuen, og de hørte hoveddøren blive åbnet, men alligevel blev Dudley stående. Efter nogle få usikre skridt mod døren, stansede tante Petunia også. Hvad er der nu? Gøede onkel Vernon og dukkede igen op i døråbningen. De lod til, at Dudley kæmpede med begreber, der var for svære at omsætte til ord. Efter et langt øjeblik med en tilsyneladende pinefuld indre kamp, sagde han endelig, men hvor skal han så tage hen? Tante Petunia og onkel Vernon så på hinanden. Det var tydeligt, at Dudley skræmte dem. Hestager Jones brød stilheden. Men I må da vide, hvor jeres nevø skal hen, sagde hun spørgende med et forvirret ansigtsudtryk. Selvfølgelig ved vi det, sagde Vernon Dursley. Han skal afsted med nogle typer som jer, ikke sandt? Godt, Dudley, lad os komme ud i bilen, du hørte selv manden, vi er travlt. Endnu en gang marcherede Vernon Dursley ud mod hoveddøren, men Dudley fulgte ikke med ham. Afsted med nogle typer som os? Hestager så dybt forarvet ud. Harry havde set den reaktion før. Hekse og troldmænd, der blev lamslået over, at hans nærmeste levende slægtninge viste så lidt interesse for den berømte Harry Potter. Det er i orden, forsikrede Harry hende. Det gør ikke noget. Gør ikke noget, gentog Hestager, og hendes stemme steg ildevarslende. Ved disse mennesker da ikke, hvad du har været igennem? Hvilken fare du svæver i? Den store plads, du har i alle gode troldmænds hjerter, som deler din kamp i anti-Voldemort-bevægelsen? Nej, det gør de ikke, sagde Harry. De mener faktisk, at jeg kun er til besvær, men det er jeg vant til. Jeg synes ikke, du er til besvær. Hvis Harry ikke havde set Dudleys læber bevæge sig, ville han ikke have troet sine egne ører.
Men da han selv havde set det, stirrede han stumt på Dudley i flere sekunder, før han virkelig begreb, at hans fætter havde sagt de ord. Han kunne se, at Dudley var blevet rød i hovedet. Harry selv var både forlegen og forbløffet. Jamen, tak skal du have, Dudley. Nu lød det igen til, at Dudley kæmpede med tanker så indviklede, at de var svære at udtrykke med ord, men så fik han fremmumlet, du reddede mit liv. Det er så meget sagt, sagde Harry. Det var din sjæl, det mentoren var ude efter. Han kiggede undrende på sin fætter. De havde strengt taget ikke haft nogen kontakt med hinanden denne sommer, eftersom Harry kun havde tilbragt så kort tid i huset på Ligustervænget og stort set holdt sig inde på sit værelse. Men nu dæmrede det for Harry, at koppen med den kolde te, som han trådte på her til morgen, måske slet ikke havde været ment som en fælde. Selvom han blev en smule rørt ved tanken, var han alligevel lettet over, at hans fætter tilsyneladende havde nået grænsen for sin evne til at udtrykke sine følelser. Efter at have åbnet munden et par gange uden at sige noget, resignerede Dudley med rødmende tavshed. Tante Petunia brast i gråd. Hestaire Jones sendte hende et billigende blik, som dog hurtigt ændredes til et forarvet ansigtsudtryk, da tante Petunia styrtede frem og omfavnede Dudley i stedet for Harry. Så sødt, Dotter, hulkede hun ind mod hans massive bryst. Hvor er du en dejlig dreng. Sådan at sige tak. Men han har jo slet ikke sagt tak for noget, udbrød Hestaire indigneret. Han sagde bare, at han ikke synes, Harry er til besvær. Ja, men når det kommer fra Dudley, er det næsten en kærlighedserklæring, sagde Harry, splittet mellem irritation og en trang til at le, fordi tante Petunia fortsatte med at knuge Dudley, som om han netop havde reddet Harry ud fra en brændende bygning. Skal vi afsted eller ej? Brølede onkel Vernon, der atter dukkede op i døråbningen til dagligstuen. Jeg troede, vi havde en stram tidsplan. Ja, vi skal, sagde Daedalus Diggle, der forundret havde overværet disse hengivenhedsytringer, men straks tog sig sammen. Vi må virkelig afsted nu. Harry, han hastede hen og knugede Harrys hænder i begge sine. Held og lykke. Jeg håber, vi mødes igen. Hele troldmandsverdenens håb hviler på dine skuldre. Sagde Harry. Jamen, godt så. Og tak. Farvel, Harry, sagde Hestaire, der også trykkede hans hånd. Vores tanker flyver med dig. Jeg håber, at alting går, som det skal, sagde Harry og kastede et blik hen på tante Petunia og Dudley. Jeg er skam sikker på, at vi ender med at blive de bedste venner, sagde Diggle muntert og vinkede med sin hat, i det han forlod stuen. Hestaire fulgte efter ham. Dudley frigjorde sig blidt fra sin mors klør og gik hen til Harry, der måtte undertrykke en trang til at true sin fætter med magi. Men så rakte Dudley sin store lyserøde hånd frem. Du fristens, Dudley, sagde Harry så højt, at han formåede at overdøve tante Petunias fornyede hulken. Pustede dementorerne en ny personlighed ind i dig? Aner det ikke, mumlede Dudley. Vi ses, Harry. Det gør vi nok, sagde Harry og trykkede Dudleys fremstrakte hånd. Pas godt på dig selv, store D. Dudley smilede næsten, og så lundede han ud af stuen. Harry kunne høre hans tunge skridt udenfor på den grusbelagte indkørsel, og derefter lyden af en bildør, der smækkede. Tante Petunia, hvis ansigt havde været begravet i lommetørklæde, så op ved lyden. Hun havde tydeligvis ikke ventet pludselig at være alene med Harry. Hun puttede hastigt lommetørklædet ned i sin lomme og sagde, ja, farvel, og styrede mod døren uden at se på ham. Farvel, sagde Harry. Hun standsede og så tilbage. I et kort øjeblik havde Harry en underlig fornemmelse af, at hun ville sige noget til ham. Hun sendte ham et sært frygtsomt blik og lod til at være på nippet til at tale. Men så gjorde hun et lille kast med hovedet og forlod hastigt stuen for at slutte sig til sin mand og sin søn. 4. kapitel. 7 gange Harry Potter. Harry løb ovenpå til sit værelse og nåede lige hen til vinduet i tide til at se familien Dursleys bil svinge ud fra indkørslen og køre ned ad vejen. Daedalus høje hat kunne ses mellem tante Petunia og Dudley på bagsædet.
Bilen drejede til højre for enden af Ligustervænget, og ruderne ulmede højrødt et øjeblik, da de sidste stråler fra den synkende sol ramte dem. Så var bilen ude af syne. Harry hankede op i Hedvigs bur, sin Prestissimo og sin rygsæk. Han kastede et sidste blik ud over sit unaturligt ryddelige værelse og begav sig klodset ned ad trappen mod entréen, hvor han satte buret, kosten og rygsækken fra sig. Dagslyset svandt, og entréen var fuld af skygger i aftenlyset. Det føltes så mærkeligt at stå her i stilheden og vide, at han om lidt skulle forlade huset for sidste gang. For længe siden, hver gang han blev efterladt her alene, mens familien Dursley tog ud for at more sig, havde de ensomme timer været en velsignelse. Han havde skyndt sig at snuppe noget lækkert fra køleskabet, før han styrtede ovenpå for at spille på Dudleys computer, eller hen for at tænde fjernsynet og zappe sig igennem alle kanalerne af hjertens lyst. Det gav ham en underligt tom følelse at mindes de tider. Det var som at mindes en yngre bror, han havde mistet. Har du lyst til at kaste et sidste blik på stedet her, spurgte han Hedvig, der stadig sad og mulede med hovedet under vingen. Vi kommer aldrig tilbage hertil. Vil du ikke mindes alle de fornøjelige stunder? Se nu bare på dørmåtten der. Sikke minder. Dudley brækkede sig på den, efter jeg havde reddet ham fra dementorerne. Det viste sig, at han trods alt var taknemmelig. Hvad siger du så? Og sidste sommer, da Dumbledore trådte ind ad hoveddøren. Et øjeblik tabte Harry tråden i sine tanker, og Hedvig gjorde intet for at hjælpe ham på rette spor, men fortsatte med at gemme sit hoved under vingen. Harry vendte ryggen til hoveddøren. Og herunder, Hedvig. Harry åbnede døren til pulterummet under trappen. Herinde plejede jeg at sove. Dengang kendte du mig slet ikke. Du fristens, hvor jeg har trang, det havde jeg helt glemt. Harry kiggede rundt på stablerne af sko og paraplyer, mens han huskede, hvordan han plejede at vågne hver morgen og stirre op på trappens underside, der tit og ofte blev bekravlet af en edderkop eller to. Det havde været tiden, før han kendte sin sande identitet, før han fandt ud af, hvordan hans forældre døde, og hvorfor der tit skete mærkelige ting i nærheden af ham. Men Harry kunne stadig huske de drømme, der plagede ham selv dengang. Forvirrede drømme, der involverede grønne lysglimt, og onkel Vernon var nær kørt galt i bilen, da Harry havde fortalt om det, en flyvende motorcykel. Der lød et pludseligt øredøvende drøn fra et sted i nærheden. Harry rettede sig op med et ryg og slog hovedet mod den lave dørkarm. Han gav sig lige netop tid til at udstøde et par af onkel Vernons foretrukne eder, før han vaklede ud i køkkenet, mens han holdt sig til hovedet. Han stillede sig hen og stirrede gennem ruden ud i baghaven. Mørket var i oprør derude. Selve luften virkede flimrende, og så en efter en begyndte skikkelser at komme til syne, da deres camouflagebesværgelser blev ophævet. Hagrid fyldte næsten hele billedet, siddende overskrevs på en kæmpemæssig motorcykel med sort sidevogn, iført hjelm og motorbriller. Overalt omkring ham var andre i færd med at stige ned fra koste og i 2 tilfælde gespenstlignende sorte bevingede heste. Harry flåede bagdøren op på vid gab og styrtede ud til dem. Der lød glade udråb. Hermione kastede sine arme omkring ham, mens Ron klappede ham på ryggen, og Hagrid sagde, "Undskæren, Harry. Klar til at tage afsted." "I den grad," sagde Harry og storsmilede til dem alle. "Men jeg forventede slet ikke at se så mange af jer." "Ændrede planer," skurrede Skrækøje, der bar på 2 enorme overfyldte sække, mens hans magiske øje svimlende snurrede fra den mørknende himmel til haven. "Lad os komme i skjul, før vi fortæller dig om det." Harry førte dem alle ind i køkkenet, hvor de leende og sludrende tog plads overalt, hvor de kunne. På stolene, på alle tante Petunias skinnende rene overflader og lænet op af de pletfri hårde hvide varer. Der var Ron, høj og ranglet, Hermione med det buskede hår arrangeret i en lang flætning, Bill, langhåret og vandsiret, Hr. Weasley, mildt tyndhåret og med brillerne en smule på sned, Skrækøje, mærket af mange kampe, etbenet og med sit lysende blå magiske øje svirrende i øjenhulen, Tonks, hvis korte hår lige nu havde hendes foretrukne pink farve, Lupus,
mere grå og med dybere furer i ansigtet end nogensinde. Fleur, slank og skøn med langt sølvblondt hår. Kingo, skaldet, sort og bredskuldret. Hagrid med sit vildvoksende hår og fuldskæg måtte stå krumrykket for ikke at slå sit hoved mod loftet. Og endelig Mundungus Fletcher, lille, beskidt og ussel, med sine hængende basset-hundeøjne og sit fedtede hår. Harry blev opfyldt af en inderlig glæde ved synet af dem. Han holdt så meget af dem alle, selv Mundungus, som han ellers havde forsøgt at kvæle sidste gang de mødtes. Kingo, jeg troede ellers, at du passede på Muglerens premierminister, råbte han gennem rummet. Han kan godt klare sig uden mig for en enkelt aften, sagde Kingo. Du er vigtigere. Harry, gæt lige, sagde Tonks fra sin sideplads oven på vaskemaskinen, mens hun viftede med sin venstre hånd og vrikkede med fingrene. Hun bar en glitrende ring. I har giftet jer, hylede Harry og så fra hende til Lupus. Jeg er ked af, at du ikke kunne være med, Harry. Det var et meget stilfærdigt bryllup. Det er jo strålende. Så, vi får tid til hyggesnak senere, brølede Dunder gennem al snakken, og der blev straks stille i køkkenet. Dunder smed sækkene fra sig på gulvet for sine fødder og vendte sig mod Harry. Som Daedalus nok har fortalt dig, har vi droppet plan A. Pius Thickness er gået over til fjenden, og det giver os et stort problem. Han har gjort det til en ubetinget lovovertrædelse med fængselsstraf til følge at forbinde dette hus til Suse-netværket, at placere en transitnøgle her, eller at transferere sig ind og ud herfra. Alt sammen under foregivelse af, at det er sikkerhedsforholdsregler til dit bedste, Harry, for at forhindre, at du ved, hvem I er nå frem til dig. Fuldstændig meningsløst, eftersom din mors beskyttelsesmagi stadig er ubrudt og gældende. Hans egentlige hensigt er i virkeligheden at forhindre dig i at slippe uantastet væk herfra. Det næste problem er, at du stadig er mindreårig, og det betyder, at sporingen stadig er hæftet på dig. Hvad for en sporingen, sagde Skrækøje utålmodigt. Den fortryllelse, der sporer magisk aktivitet fra mindreårige. Det er sådan ministeriet sporer aktiv magi, der udgår fra enhver under 17. Hvis du eller nogen i nærheden af dig kaster en besværgelse for at hjælpe dig væk herfra, ved Thickness omgående besked, og det gør dødsgardisterne også. Vi kan ikke bare vente på, at sporingen ophæves, for i det øjeblik, du bliver 17, mister du den beskyttelse, din mor gav dig. Kort sagt, Pius Thickness tror, at han har fået dig trængt godt og grundigt op i en krog. Harry var tilbøjelig til at erklære sig enig med den ukendte Thickness. Hvad skal vi så gøre? Vi skal bruge de eneste transportmidler, som stadig står til vores rådighed. De eneste muligheder for at undgå sporingen, fordi vi ikke behøver at kaste besværgelser over dem for at benytte dem. Koste, testraler og Hagrids motorcykel. Harry kunne tydeligt se de svage punkter i planen, men han sagde ikke noget, fordi han ville give Skrækøje en chance for at nævne dem. Altså, din mors besværgelse bliver kun brudt, når en af 2 betingelser er opfyldt. Når du bliver myndig, eller, Dunder gjorde en gestus rundt i det finpudsede køkken, når du ikke længere kan kalde huset her for dit hjem. Du og din onkel og tante skilles fra i aften i fuld forståelse af, at I aldrig skal leve sammen under samme tag igen, korrekt? Harry nikkede. Så denne gang, når du rejser væk herfra, er det for altid. Og besværgelsen vil derfor brydes i det øjeblik, du krydser dens grænse. Vi vælger at bryde den tidligt, fordi alternativet er at vente på, at du ved, hvem kommer og angriber dig i det øjeblik, du fylder 17. Vi har den fordel, at du ved, hvem ikke ved, at vi flytter dig i aften. Vi har lægget falske oplysninger til ministeriet. De tror ikke, at du tager sted før den 30. Men da det er, du ved, hvem vi har med at gøre, så vi ikke stole på, at han lader sig narre af datoen. Han har uden tvivl et par dødsgardister til at patruljere luftrummet i dette område for at være helt sikker. Derfor har vi kastet enhver tænkelig magisk beskyttelse over et dusin forskellige huse. De er alle velegnede som skjulested for dig, og de har alle en eller anden tilknytning til ordenen. For eksempel mit hus, Kingos hus, Mollys tante Muriels hus, at du ser vel ideen i det. Ja, sagde Harry, men ikke helt sandfærdig, for han kunne stadig se et gabende hul i planen. Du tager til Tonks forældre. Når først du er inden for grænsen af det magiske værn, vi har lagt over deres ejendom, kan du benytte en transitnøgle til Vindelhuset.
Nogle spørgsmål? Ja, sagde Harry. Det er muligt, at de ikke ved, hvilket af de 12 sikrede huse, der er mit første bestemmelsessted. Men vil det ikke være ganske tydeligt, når vi alle, han talte hurtigt, de tilstedeværende, 14 flyver i den retning? Sagde Donner, jeg glemte at nævne det vigtigste. Vi flyver netop ikke alle 14 hjem til Tongs forældre. 7 Harry Potter kommer til at beflyve himlen i aften. Hver af dem med en beskytter, og hvert par vil flyve til hver deres sikre hus. Donner fremdrog nu en kolbe med et mudderlignende indhold fra sine gevanders gemmer. Nu behøvede han ikke at sige mere. Harry forstod resten af planen. Nej, sagde han så højt, at hans stemme gav genlyd i køkkenet. Jeg advarede ham om, at du ville reagere sådan, sagde Hermione med en selvtilfreds undertone. Hvis I tror, at jeg vil lade 6 mennesker sætte deres liv på spil, som om det skulle være første gang for nogen af os, sagde Ron. Det er noget helt andet, når I giver jer ud for at være mig. Ja, vi er så heller ikke vilde med det, Harry, sagde Fred alvorligt. Forestil dig, at noget gik galt, og vi kom til at se ud som bebrælede nørder for evigt. Harry smilede ikke. I kan ikke gøre det, hvis jeg ikke samarbejder. I er nødt til at bede mig om at give jer noget hår. Nå, der røg den plan i vasken, sagde George. Der er selvfølgelig ingen chance for, at vi kan få fat i et par totter af dit hår, medmindre du selv vil. Ja, 13 af os mod en fyr med forbud mod at bruge magi. Vi har ikke en chance, sagde Fred. Sjovt, sagde Harry, virkelig morsomt. Hvis vi bliver tvunget til at bruge magt, så gør vi det, knurrede Donner, hvis magiske øje sitrede en smule i øjenhulen, da han sendte Harry et sigende blik. Alle her er myndige Potter, og vi er alle indstillet på risikoen ved missionen. Mundungus trak på skuldrene og gjorde en grimasse. Det magiske øje snurrede en halv omgang for at stirre sidelæns på ham gennem Donners hoved. Ikke mere diskussion. Tiden går. Jeg vil have et par af dine hår, knægt, og det skal være nu. Det her er vanvittigt. Det er ikke nødvendigt at... Ikke nødvendigt, knurrede Donner. Men du ved hvem, lurerne derude med det halve ministerium på sin side. Potter, hvis vi er heldige, har han taget den falske lokkemad og planlægger at lægge sig i baghold efter dig den 30. Men han ville være godt tosset, hvis han ikke havde en dødsgardist eller 2 på udkig. Det vil jeg selv sørge for at have. De er måske nok forhindret i at få fat i dig, så længe du befinder dig i dette hus, så længe din mors besværgelse holder. Men det bliver snart brudt, og de kender nogenlunde til husets beliggenhed. Vores eneste chance er en afledningsmanøvre. Du ved, hvem kan trods alt ikke dele sig i 7. Harry kom til at se Hermione ind i øjnene og skyndte sig at se væk. Nå, Potter, lidt af dit hår, tak. Harry kastede et blik på Ron, der lavede et fjes, som sagde noget i retning af, gør det nu bare. Nu, bulrede Donner. Med alles blikke rettet mod sig, rakte Harry op mod toppen af sit hoved, greb fat i en tot hår og trak til. Godt, sagde Donner og haltede frem i det, han trak proppen af elixirflasken. Lige herned med det, hvis du vil være så venlig. Harry lod håret dumpe ned i det mudderlignende fluidum. I det øjeblik hårene ramte overfladen, begyndte elixiren at skumme og ryge, indtil den ganske bræt blev til en klar og lysende gylden væske. Du ser langt mere appetitlig ud end Crab og Goyle, Harry, udbrød Hermione. Men så bemærkede hun Rons hævede øjenbryn og rødme en smule. I ved, hvad jeg mener. Goyles elixir lignede bussemænd. Godt så. Alle falske Harry Potter stiller sig på række herover, tak, sagde Donner. Ron, Hermione, Fred, George og Fleur stillede sig op foran tante Petunias skinnende vask. Vi mangler en, sagde Lupus. Her, brummede Hagrid med et fast tag i kraven på Mundungus og løftede ham hen ved siden af Fleur, der rynkede næsen og demonstrativt flyttede sig frem mellem Fred og George. Jeg sagde jo, jeg hellere vil være beskytter, beklagede Mundungus sig. Klap i, knurrede Donner. Og jeg sagde til dig, din usle kujon, at dødsgardisterne kun vil forsøge at fange Potter, ikke dræbe ham. Dumbledore sagde altid, at I ved, hvem ønsker at gøre det af med Potter enhændigt. Det er beskytterne, der er mest at frygte, for dem vil dødsgardisterne ikke tøve med at dræbe. Mundungus så ikke videre lettet ud,
Men Dunder havde allerede fundet et halvt dusin æggebæger frem fra sin kappes inderlomme, som han delte ud, før han begyndte at hælde en smule polyjuice elixir ned i hvert enkelt bæger. Kom så alt sammen, ned med det. Ron, Hermione, Fred, George, Fleur og Mundungus drak. Alle som en gispede, da elixiren gled ned gennem deres hals. Deres ansigtstræk begyndte at blævre og forvrænges som varm voks. Hermione og Mundungus skød i vejret, mens Ron, Fred og George skrumpede. Deres hår blev mørkere. Hermiones og Fleurs lange hår groede baglæns og blev kortere. Dunder bøjede sig uanfægtet ned for at løsne båndene på de store sække, han havde medbragt. Da han igen rettede sig op, stod der 6 gispende udgaver af Harry Potter foran ham. Fred og George vendte sig mod hinanden og udbrød: Wow, vi er identiske. Jeg ved ikke rigtigt, jeg synes stadig, jeg ser bedst ud, sagde Fred og studerede sit spejlbillede i den blanke vandkedel. Sacré, sagde Fleur og kastede et blik på sig selv i mikrobølgeovnens låge. Bill, lad være med at se på mig. Jeg er hæslig. For de af jer, som synes, at jeres tøj er blevet for stort, har jeg nogle mindre størrelser her, sagde Dunder og pegede på den første sæk. Og vice versa. Glem ikke brillerne, der er 6 par i sidelommen, og når I er klædt på, er der bagage i den anden sæk. Den ægte Harry tænkte, at dette måtte være det mest bizarre, der nogensinde var overgået ham, og han havde ellers set nogle ekstremt mærkelige ting. Han så til, mens hans 6 dobbeltgængere rodede i sækkene og fremdrog hver deres sæt tøj, satte brillerne på næsen og pakkede deres egne ting ned. Han følte trang til at bede dem om at vise en smule respekt for hans blufærdighed, da de alle begyndte at klæde sig af uden at genere sig, tydeligvis mere afslappet ved at vise hans krop frem, end hvis det havde drejet sig om deres egen. Jeg vidste, at Jenny løj om den tatovering, bemærkede Ron og kiggede ned på sit bare bryst. Harry, dit syn er virkelig elendigt, udbrød Hermione, idet hun tog brillerne på. Da de endelig var klædt på, tog de falske Harryer hver en rygsæk og et fuglebur med en udstoppet hvid ugle fra sæk nummer 2. Godt, sagde Dunder til sidst, da de 7 påklædte, bebrillede og bagageudstyrede Harryer stod foran ham. I bliver sat sammen i følgende par. Mundungus, du rejser med mig på kost. Hvorfor skal jeg med dig, brummede den Harry, der stod nærmest bagdøren. Fordi du er den, der skal holdes ekstra øje med, knurrede Dunder. Og ganske rigtigt, Dunders magiske øje flyttede ikke et sekund sit stirrende blik fra Mundungus, da han fortsatte. Arthur og Fred. Jeg er George, sagde den tvilling, som Dunder pegede på. Kan du ikke engang kende forskel på os, når vi er Harry? Undskyld, George. Jeg driller, jeg er faktisk Fred. Så er det nok med det pjat, snærede Dunder. Den anden er George eller Fred, hvem du så er. Du er med Remus. Frøken Delacour. Jeg tager Fleur med på en testral, sagde Bill. Hun bryder sig ikke om koste. Fleur gik hen ved hans side og sendte ham et så tilbedende underdanigt blik, at Harry af hele sit hjerte bad til, at det udtryk aldrig mere ville vise sig på hans ansigt. Frøken Granger er med Kingo, igen på testral. Hermione virkede lettet, da hun gengældte Kingos smil. Harry vidste, at hun heller ikke var videre stolt på en kost. Og så er der også 2, Ron, sagde Tonks fornøjet, og kom til at vælte et stativ til tekrus, da hun vinkede til ham. Ron så ikke lige så lettet ud som Hermione. Og du kommer med mig, Harry, hvis det er i orden med dig, sagde Hagrid og så lidt urolig ud. Vi tager kværnen, for koste og testraler kan ikke bære min vægt, forstår du. Der er selvfølgelig ikke så meget plads på sædet sammen med mig, så du sidder i sidevognen. Det er fint, sagde Harry. Ikke helt oprigtigt. Vi tror, at dødsgardisterne forventer at se dig på en kost, sagde Dunder, der lod til at kunne gætte Harrys følelser. Snape har haft rigelig tid til at fortælle dem alt om dig, som han ikke har fortalt før. Hvis vi løber ind i nogle dødsgardister, så går vi ud fra, at de vælger den falske Potter, der ser ud til at føle sig mest hjemme på en kost. Okay så, fortsatte han og surrede sækken med Harry Potternes tøj til, hvorefter han gik hen til døren. Der er 3 minutter til afgang. Ingen grund til at låse bagdøren, for det vil ikke forhindre dødsgardisterne i at trænge ind, når de kommer. Lad os gå.
Harry skyndte sig ud i entréen for at hente sin rygsæk, Prestissimoen og Hedvigs bur, før han sluttede sig til de andre i den mørke baghave. Omkring ham fløj kostene op i hans kammeraters hænder. Kingo havde allerede hjulpet Hermione op på en stor sort testral, og Bill havde løftet Fleur op på en anden. Hagrid stod klar ved siden af motorcyklen med motorbrillerne på. Er det den? Er det Sirius motorcykel? Den selv samme, sagde Hagrid og smilede stort til Harry. Og sidste gang jeg havde dig med på den, Harry, kunne du ligge i min hånd. Harry kunne ikke lade være med at føle sig ydmyget, da han steg op i sidevognen. Nu måtte han kigge op på de andre, og Ron kunne ikke lade være med at smile ved synet af Harry siddende der som et barn i en radiobil. Harry proppede sin rygsæk og sin kost ned ved sine fødder og klemte Hedvigs bur fast mellem sine knæ. Det var meget ubekvemt. Arthur har flækket nogle forbedringer på den, fortalte Hagrid, der ikke lagde mærke til Harrys ubehag, og satte sig over skrevs på køretøjet, der knirkede en smule og sank flere tommer ned i jorden. Nu kan den et og andet, som man ikke skulle forvente. Den der var min idé. Han pegede med en tyk finger på en violet knap ved siden af speedometeret. Vær nu forsigtig, Hagrid, sagde Weasley, der stod ved siden af dem med sin kost. Jeg er stadig ikke sikker på, at det var tilrådeligt, og den skal i hvert fald kun bruges i nødsituationer. Okay så, lød det fra Donner. Gør jer klar alle sammen. Vi må sætte afsted på nøjagtig samme tid, for ellers vil hele ideen med afledningen falde til jorden. Alle steg op på deres koste. Hold dig nu fast, Ron, sagde Tonks. Harry så Ron kaste et skævt og skyldbevidst blik hen på Lupus, før han lagde hænderne om hendes talje. Hagrid sparkede motorcyklen til live, så den brølede som en drage, og sidevognen begyndte at vibrere. Held og lykke til jer alle, råbte Donner. Vi ses om en times tid i Vindelhuset. Jeg tæller til 3. 1, 2, 3. Der lød et vældigt brøl fra motorcyklen, og Harry mærkede sidevognen slinger faretruende. Han blev løftet op i luften med sådan en fart, at øjnene løb en smule i vand, og håret blev blæst tilbage fra ansigtet. Omkring ham susede kostene også hurtigt opad, og han kunne se en testrals lange sorte hale piske forbi. Hans ben, der blev klemt ud til siderne af Hedvigs bur og rygsækken, føltes allerede ømme og begyndte at blive følelsesløse. Han sad så ubekvemt, at han næsten glemte at kaste et sidste blik på ligustervænget nummer 4. Da han endelig kiggede ud over kanten af sidevognen, kunne han ikke længere afgøre, hvilket hus det var. Højere og højere steg de op mod himlen, og så, ud af den tomme luft, uden det mindste varsel, var de omringet. Mindst 30 tilhyllede skikkelser hang ubevægelige i luften, hvor de dannede ring omkring ordenens medlemmer, der netop nu nåede herop, intet anende. Skrig. Blændende grønne glimt fra alle sider. Hagrid udstødte et råb, og motorcyklen rullede til siden. Harry mistede enhver fornemmelse af retning. Der var gadelys over ham. Råb og skrig omkring ham. Han klamrede sig desperat til sidevognen, mens Hedvigs bur, Prestissimoen og hans rygsæk begyndte at glide mellem hans knæ. Nej, Hedvig! Kosten snurrede mod jorden, men han nåede lige at gribe fat i sin rygsæk og toppen af buret, i det motorcyklen rullede tilbage i ret position. Et sekunds lettelse, og dernæst endnu et blændende glimt af grønt lys. Uglen skreg og faldt ned på bunden af buret. Nej, nej! Motorcyklen susede fremad i rasende fart. Harry så et glimt af hætteformåmede dødsgardister, der spredte sig, da Hagrid drønede igennem deres linjer. Hedvig! Hedvig! Men uglen lå ubevægelig og sølle på burets bund som et stykke legetøj. Han kunne ikke rumme det, og hans rædsel på de andres vegne overgik alt, hvad han ellers følte lige nu. Han kastede et blik tilbage over skulderen og så en tæt flok skikkelser i bevægelse, grønne lysglimt. 2 par skikkelser på koste susede bort i det fjerne, men han kunne ikke se, hvem de var. Hagrid, vi må tilbage! Vi må tilbage! Skreg han for at overdøve motorens tordnende lyd. Han trak sin tryllestav og satte Hedvigs bur sikkert ned på sidevognens bund. Han nægtede at erkende, at hun var død.
Hagrid, vend om! Min opgave er at få dig bragt i sikkerhed, Harry, brølede Hagrid og drejede gashåndtaget. Stop! Stop! råbte Harry. Men da han igen så sig tilbage, strøg 2 stråler af grønt lys tæt forbi hans venstre øre. 4 dødsgardister var brudt ud af cirklen for at jagte dem. De sigtede efter Hagrids brede ryg, og Hagrid undveg, men dødsgardisterne holdt trit med motorcyklen. Flere forbandelser blev skudt efter dem, og Harry måtte dukke sig helt ned i sidevognen for ikke at blive ramt. Han vred sig rundt og råbte lammer, hvorefter en rød stråle skød ud fra hans egen tryllestav og splittede de 4 forfølgende dødsgardister, da de måtte sprede sig for at undvige den. Hold fast, Harry! Nu skal de få, brølede Hagrid, og Harry nåede lige at se Hagrid smække sin tykke finger ned på en grøn knap ved siden af brændstofmåleren. En mur. En god, gammeldags, solid murstensmur skød ud fra udstødningsrøret. Harry drejede hovedet så meget han kunne, og så muren udvides og placere sig i den tomme luft. 3 dødsgardister svingede brat og undgik at ramme den, mens den 4. var mindre heldig. Han forsvandt af syne og faldt som en sten bag muren, da hans kost blev knust til pindebrænde. En af hans kammerater satnede farten for at redde ham, men de 2 blev sammen med muren opslugt af mørket bagude, da Hagrid lænede sig fladt frem over håndtagene og gassede op. Flere dræberforbandelser fløj forbi Harrys hoved fra de 2 tilbageblevne dødsgardisters tryllestave. De sigtede efter Hagrid. Harry besvarede beskydningen med flere lammerbesværgelser. Rødt og grønt kolliderede i luften i en eksplosion af flerfarvede gnister, og Harry kom til at tænke på fyrværkeri, og at moklerne nede på jorden var helt uvidende om, hvad der foregik. Så giver vi dem en omgang igen, Harry. Hold fast, råbte Hagrid og slog ned på en anden knap. Denne gang blev et kæmpemæssigt net skudt ud af motorcyklens udstødningsrør, men dødsgardisterne var beredte. Ikke blot svingede de udenom, men deres kammerat, der havde sænket farten for at redde deres bevidstløse fælle, havde indhentet dem igen. Han kom pludselig susende frem fra mørket, og nu havde motorcyklen 3 forfølgere, der alle skød forbandelser efter den. Det her skal nok gøre det af med dem, Harry. Hold fast, hylede Hagrid, og Harry så ham hamre hele hånden ned på den violette knap ved siden af speedometeret. Med et umiskendeligt dyrisk brøl skød drageflammer ud fra udstødningsrøret, hvidglødende og blå, og motorcyklen drønede frem som et projektil med en lyd af forvredet metal. Harry så dødsgardisterne dreje langt ud af syne i et forsøg på at undvige det dødbringende spor af flammer, og samtidig mærkede han sidevognen rokke ildevarslende. Metalbindingerne til selve motorcyklen var blevet svækket på grund af det voldsomme tryk, farten havde øvet på dem. Det skal nok gå, Harry, råbte Hagrid, der nu var faldet fladt bagover på grund af luftmodstanden ved den ufattelige fart, de skød. Ingen styrede nu, og sidevognen begyndte at skrue voldsomt i slipstrømmen fra motorcyklen. Jeg har styr på det, Harry. Bare rolig, hylede Hagrid og hævde sin blomstrede pink paraply frem fra jakkelommen. Hagrid, nej! Lad mig! Reparo! Der lød et øredøvende brag, og så blev sidevognens sidste hængsler flået helt ud af motorcyklen. Harry drønede videre, så længe fremdriften kunne holde, men efterhånden begyndte sidevognen at tabe højde. I desperation rettede Harry sin tryllestav mod sidevognen og råbte, Wingardium Leviosa! Sidevognen hævede sig som en korkprop. Den kunne ikke styres, men var i det mindste luftbåren. Han fik dog kun et kort sekund til at føle lettelsen, for nu skød flere forbandelser tæt forbi ham. De 3 dødsgardister havde indhentet ham. Jeg kommer, Harry, hylede Hagrid et sted ude for mørket, men Harry kunne mærke sidevognen tabe højde igen. Han dukkede sig så langt ned som muligt, rettede tryllestaven mod forfølgerne og skreg, Hæmmer! Forhekselsen ramte den midterste dødsgardist i brystet. I et kort øjeblik hang manden ubevægelig i luften i en absurd stilling med spredte arme og ben, som om han netop havde ramt en usynlig barriere. En af hans kumpaner var nær ved at kollidere med ham. Sidevognen var for alvor dykket i styrtet,
mens den sidste dødsgardist skød en forbandelse så tæt forbi Harry, at han hurtigt måtte dukke sig ned i bunden af sidevognen og slå en tand ud på kanten af sædet. Jeg kommer, Harry, jeg kommer! En enorm hånd greb fat i ryggen af Harrys gevanter og flåede ham ud af den styrtende sidevogn. Harry trak sin rygsæk med sig, i det han blev trukket op bag på motorcyklen og endte siddende baglæns med ryggen mod Hagrid. Da de susede opad, væk fra de 2 forfølgende dødsgardister, rettede han sin tryllestav mod den faldende sidevogn og råbte, Confringo! Han følte et modbydeligt sug i maven og et skarpt stik i hjertet ved tanken om Hedvig, da vognen eksploderede. Trykbølgen slog den nærmeste dødsgardist af kosten, og manden styrtede ned i mørket. Hans kompan sagnede farten og forsvandt bagud. Harry, undskyld, jamrede Hagrid. Jeg skulle ikke have prøvet at reparere den selv. Du har næsten ingen plads her. Det går nok, flyv nu bare videre, råbte Harry til ham, mens endnu 2 dødsgardister dukkede frem af mørket og nærmede sig. Da forbandelserne igen begyndte at suse om ørerne på dem, gjorde Hagrid, hvad han kunne for at undvige og zigzagge. Harry vidste, at Hagrid ikke turde bruge drageilen igen, fordi hans passager sad så usikkert på den yderste kant af sædet. Harry sendte lammerbesværgelse efter lammerbesværgelse tilbage mod forfølgerne, men de var svære at ryste af. Han skød endnu en hæmmer mod dem, og den nærmeste dødsgardist undveg, men i svinget fløj hans hætte af. Harry så Stan Stabajs mærkeligt udtryksløse ansigt. Stan! Expelliarmus, skreg Harry. Det er ham! Det er den ægte Potter! Den tilhyldede dødsgardist råb nåede Harrys ører trods motorcyklens tordnende motor, og i næste øjeblik havde begge forfølgere sæknet farten. De var ikke til at se nogen steder. Harry, hvad skete der? Brølede Hagrid. Hvor blev de af? Jeg ved ikke. Men Harry var bange. Den tilhyldede dødsgardist havde råbt, det er den ægte Potter. Hvordan kunne han vide det? Harry så sig omkring i det tilsyneladende tomme mørke og mærkede truslen derudefra. Hvor var de? Han vendte sig besværligt på sædet for at komme til at sidde forlæns. Han hagede sig fast i Hagrids jakke. Hagrid, lav den der drageild igen. Lad os se at komme væk herfra. Så hold godt fast, Harry. Der kom igen et øredøvende, rasende brøl, og den hvidblålige ild skød frem fra udstødningen. Harry kunne mærke, hvordan han gled baglæns over den smule sæde, han havde til rådighed, fordi Hagrid på samme måde blev presset bagud og knap nok kunne holde fast i håndtagene. Jeg tror, vi fik rystet med, Harry. Jeg tror, dælme vi klarede den, hylede Hagrid. Men Harry var ikke så sikker. Frygten fik stærkere tag i ham, mens han stirrede til venstre og højre efter de forfølgere, han var sikker på ville komme. Hvorfor var de sakket agterud? En af dem havde stadig haft en tryllestav. Det er ham, det er den ægte Potter. De havde sagt det lige efter, han havde prøvet at afvæbne Stan. Vi er der næsten. Vi er nær målet, råbte Hagrid. Harry mærkede motorcyklen flyve en smule nedad, selvom lysene ned fra jorden stadig virkede som fjerne stjerner. I næste sekund brændte arret på hans pande som ild, og dødsgardister dukkede op på begge sider af motorcyklen. 2 dræberforbandelser var millimeter fra at ramme Harry. De blev kastet fra nogen bagved. Nu så Harry ham. Voldemort fløj som røg med vinden, uden hverken kost eller testral til at holde sig op. Hans reptilagtige ansigt var lysende i mørket, og han hævede igen tryllestaven med sine hvide fingre. Hagrid udstødte et brøl af frygt og styrede motorcyklen ned i et lodret dyk. Harry klamrede sig desperat fast, mens han skød sine lammere ud til alle sider i den hvirvlende nat. Han så en skikkelse i frit fald og vidste, at han havde ramt en af dem, men så hørte han et knald og så gnister fyge fra motoren. Motorcyklen dykkede i en skrue fuldstændig ude af kontrol. Grønne lysglimt føg atter forbi dem. Harry vidste ikke, hvad der var op og hvad der var ned. Hans ar brændte stadig, og han forventede at dø hvert sekund, det skulle være.
En tilhyllet skikkelse på en kost var få meter fra ham. Han så den hæve sin arm. Nej! Med et rasende udbrud kastede Hagrid sig af motorcyklen mod dødsgardisten. Til sin rædsel så Harry både Hagrid og dødsgardisten styrte, fordi deres samlede vægt var mere end kosten kunne bære. Harry kunne knap nok holde fast med knæene om sædet på den faldende motorcykel, og nu hørte han Voldemort skrige, "Min!" Det var slut. Han kunne hverken se eller høre, hvor Voldemort var, og nu skimtede han endnu en dødsgardist, der svingede af vejen. Han hørte, "Avada!" Mens smerten i Harrys ar voksede, så han måtte lukke øjnene, handlede hans tryllestav. For at fortsætte med at lytte til denne lydbog gratis, klik på linket i beskrivelsen,